Fuck autenticiteten. Velkommen til V. Hvad sagde jeg? Jeg vidste den, så vi kører bare med den nu. Okay, velkommen til Havesnak. Det er sindssygt podcast, hvor 4... Jeg vidste den, så vi kører bare med den nu. Okay, velkommen til Havesnak. Det er sindssygt podcast, hvor 4 VB mennesker interviewer folk, eller bare sådan sidder og japper i en time eller sådan noget straight. Vi er ude i haven, fordi vejret er faktisk korrekt, og vi er de 4 værter. Jeg tænker, vi lige kan sådan opremse, der er det jo gået lang tid siden sidst. Her sidder vi med Noah. Det er Mads her. Det var fucked, okay. Det er Mads. Det er Anton. Og så har vi ham bag roret, Sebastian. Og vi har, som næsten, jeg tror vi lovede det også, en special gæst i haven. Kan du introducere dig selv? Nej, selvfølgelig kan jeg da ikke det. Nej. Vi er 3 spændende ting om dig selv. Nej, det er Jakob. Jeg er slet ikke blevet persuaded i det her, nej. Nej, vi bedte dig slet ikke rigtig mange gange om at møde op. Nej, selvfølgelig ikke, nej. Han mødte bare op en dag, ikke altså? Jo. Jeg fandt ham på siden af gaden, faktisk. Kom med en skraldespand. Ja. Som det nu er tradition, der har vi jo også fået os en masse forskellige snacks. Dem var jeg kiggede ikke rigtig på, inden de blev købt, så hvis en af dem, der lige var i området, kan introducere, hvad fanden det er, I egentlig har købt til os. Ja, altså. Vi har nogle Pariser chips, som blev udvalgt af Noah. Nogle mini chips, og så har vi nogle slow cooked cheddar og chive chips. Yeah. Og så til allersidst har vi taget med nogle Max Lay's paprika chips. Okay. Kanon. Ellers så har vi vand, fordi det skulle man have. Og også nogle dejlige sjove ting at drikke. Vi har nogle buzzballs. Det er med lidt... skal vi sige sådan lidt sexede navn og en... Sexede navn lige frem. Men en af dem hed sådan et cockshot eller sådan noget, ikke? Hvad? Nej! Nej, den der lignede mælk. Nej, vi... Fuck var det noget? Det var sådan et eller andet CO... Nej, altså... Nej. Vi har nogle buzzballs cocktails. Så vi har en med tequila Rita, hedder den. Og en med Lotta Colada. Ellers så har vi en hvidvin, en Sauvignon Blanc fra 2023 fra Frankrig, tror jeg. Yes. Og det skal ikke glemmes, at der vi også har te til. Nå ja, vi har te. Til Nora. Noah er lidt specielt barn at få te. Ja, lad os faktisk lige forklare det her. Nora, vores ene vært, har en love-hate relationship med te, i at han putter så meget sukker i, vi snakker 5 teskeer, for at han kan drikke teen, fordi det quote smager bittert. Så nu har jeg givet ham en te, der ikke kan overbrygges, som da jeg drak en af mine kopper af den der havde jeg bare teposen i et kvarter, og den var stadigvæk ikke overbrygget. Så det kan faktisk ikke gå galt. Så I får at se, hvordan den umuligt bitre te kommer til at smage her lige om ikke så længe. Ja, når den sådan er kølet lidt ned. Den skal vi prøve os frem med en buzzball? De skal jo rystes lidt, så... Skal de faktisk rystes? Vi tager... De skal mixes. Fy for helvede. ASMR-tid. Ja, man skal lige sådan... Jeg ved ikke, om mikrofonen opfanger det her, men... Imens de ryster, så er der nogen, der allerede har gået ned i chipsene i hvert fald. Ja, kan I fortælle noget om det? Ja, okay. Forklar smagsprofilen. Så jeg starter her med en... Hvad kan man sige? En paprika max her. De har så en paprikasmag, men det er nok en af de mildere paprikasmage i paprika chips. Der er ikke sådan noget smag, der virkelig kommer frem. Det ligger så bare virkelig tilbage på tungen. Men de er meget knasende, som lyder til at være lidt selling pointet af deres max-variationer, så vidt jeg ved. Jeg tror, det kan smage bedre, hvis de var sådan der nylavet. Jeg ved ikke lige, hvor nye de er, men altså... Ja. Det vil jeg være enig i. Til dem, der lytter med derude. Vi struggler rigtig hårdt med at åbne den ene buzzball. Vi kan ikke få fingrene ind i den der fucking... Kom nu fucking her, mand! Men skal jeg bare hælde den første op, så til dem, der gider at prøve? Okay. Jeg ved ikke, hvis jeg har rystet den nok. Hvad fuck er det dernede i den? Vi skal simpelthen bare have negle. Ad for satan. Nå, hvem gad at prøve med Lotta Colada? Jeg ved ikke, hvad det er. Den her er Chernobyl Water Green. Det her det er hyggeligt. Hvad fuck? Det der, det ser altså... Jeg vil ikke have det her. Der er ikke chunks i. Du skal prøve. Det skal prøves. Chunks er måske et eller andet, der smager godt. Okay, så vi har Chernobyl Water, og vi har Sewage Water. Jo, nu skal du have Sewage Water. På din mikrofon herover. I kan ikke se det, men der er en chunk af
eller andet i det her. Hvad er det her? Det ligner... Jeg ved sgu ikke, hvad det er, men det skal ikke lyde det her. Okay, så hvad var det her? Hvad var det den her past expiration date? Det var Lodak. Det var Loda Coladaen. Det ligner, at den er fyldt med en pulver. Der er en nondescript pulver i Coladaen. Ja. Det lugter meget af Pina Colada. Den er ikke... Det er altid noget. Så vi er måske lidt safe. Okay, er vi klar til at smage? Bange på det her. Let Okay, jeg tror background. bare, det der kokosnødder i. Okay, det er det nok. Forhåbentlig. Let background, må du købe. Skål. Ja. Okay. Pina Colada. Sjovt nok. Pina colada, men ikke så sød og mere like... Nej, den har lidt mere stærkere smag i den. Ja. Det er en ret kraftig en. Det er en ret kraftig en, ja. I forhold til, Hvad er hvordan Pina Colada procenterne på normalt den? smager. Altså, det er også på grund af, i Pina Colada, der ligesom... Den er kun Der laver de mere søde 13,5. med alt det, der 13. Og der er meget, der går ind i den. Smager stærkere end det. Ja. I foran. Folkens, jeg har gode nyheder. Ja. Vores næste drik, altså Tequila Ridaen, den beskrives på bagsiden som zesty. Selvfølgelig, ja. Ah, ja. Safety. Jeg var ikke om at drikke, du sagde det. Nu lige før, der var noget af det forkerte. Nej, se, jeg foreslår, jeg har taget vand med rens jeres glas, fordi... Jamen, det er rens det her. Det er nok en god idé, ja. God idé. En lille baggrund. De her 2 bolde kostede i alt 60 sammen. Ikke worth it. Det var Ikke lidt for dyrt, ikke? Lad os sige det sådan. Men det er sådan et novelty-produkt, er det ikke? Jo, men 60 kroner. Jo, det er min. Det var vel meningen, at det skulle være sådan noget novelty. Det her er så nemt bare lige at tage med, men altså, der er ikke en skid i, og det koster 30 kroner. Men jeg kan lige lugte til... Det, oh my god, det ligner noget af løgn. Oh. Det er fint. Nej. Okay, så... Jeg ved ikke, om de ikke putter så meget i. Sjovt nok også. Man skal også kunne Jeg smage føler, man kan finde meget bedre allerede lavede cocktails. Ja. Lad os Men være honest der. Nej, vi bro. skulle tage det sjove, mærkelige noget. Præcis, det er derfor, så skulle vi Ja, tage boss på. Nej, low-key. Gjorde du lige den der? Iskold Burneger. Der er der mixed drinks, du kan købe. Okay. Og der er limoncello, hvilket er meget lækkert. Prøv the boss ball. Det er fucking ulækker, mand. Det ærligt ligner noget, der er løgn. Det er Chernobyl water, hvad kan man sige? Jamen, bro, det er sådan Det er for halvbrænding radioaktivt, det her. liquid. Okay, Og Mads har fået. det lugter af tequila Rita. Så, okay. De har ikke smagen med for det meste, men de har i hvert fald lugten. Må jeg lige smage på det? Så gengæld, Nej, du starter bare. Okay. Til gengæld så plejer man at sige, at meget af ens smagsans, det kommer fra ens lugtesans. Så hvis Ja. de har fået lugten med, så kan det godt være, det Det er hjælper. one det step ved of jeg the way. Du vil sige, okay, hvis vi havde like pina-tingeren, der kinda smagte pina colada-ish, den her, synes jeg, smager like low-key, bare sådan af lime juice. Og jeg føler, det ville være meget bedre, hvis den havde ligget på køl. Ja. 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 De ville måske Det begge... måske var bedre, hvis den var kold. Jeg føler begge, de burde være bedre. Jeg vil sige, at havde været sådan virkelig kold, så er den nok været. Ja, den her... Men altså, literprisen er altså forfærdelig for det her. Det er Ja, det er så ikke fucking det whack. værd at købe, Det er altså. det Overhovedet ikke. nej. Okay, skal vi prøve lige at tale om de her De her chips her. pariserchips? Nå, hvad er det dem her, ikke? Jo, Okay. lad os tage lige blue af dem, og lad os lige tale om, hvad I synes. Jeg har inhaleret luft. Ja, Ja. Okay, Det er det de ligner så mest- også bare en pocket af air. det er Man kan de ikke gå mest væk. som luftede chips, og de smager også fra det. De har nærmest intet smag. Ja. Og det kommer fra mig, en person, der kun spiser saltchips. Ligesom, Han er kondensør. det her er mindre end saltchips. Basic ass bitch. Ellers, de her Magni Cheddar nogen, kan vi lige også prøve dem? De og er lige faktisk, sådan- de er faktisk meget gode. Jeg har lige prøvet en af dem. Hvad Men synes med- de var med? Men Cheddar med and thigh? pariserchipsene, jeg synes, der kommer meget had. Mature cheddar og chive. Mature cheddar og chive. Jamen, skal vi lige ASMR den, Vanny? Oh god. Det er mig, der skal redigere det her. Det er mig, der går ud over det her. Okay, de her de er gode. De her de De slapper. er meget gode, de slapper rigtig Wow. rundt. Ostesmag. Puff, rammer dig. De er faktisk gode, ja. Tyrelse slow cooked. Ja, det God er damn. officiel Jamen. anbefaling herfra. Og okay, normalt plejer jeg ikke at være stor fan af Tyrelsk ostechips. slow-cooked Det bliver sådan mature varmt cheddar. ulækker, men det er det faktisk okay. De bliver ikke udlægger det er som Hazen Crunchy. Men jeg synes, at pariserchipsene, de får et dårligt ry her. Jeg synes faktisk, de er okay. Når man tænker især på, man altid kan spise det med noget dip, eller et eller andet. Eller måske, det ved jeg ikke, Apropos, brun sovs. skal jeg- Come on. Okay, det var meningen, at... Så bro, jeg plejer altid at lave alt mit setup før podcastet. Men lige i det her tilfælde, jeg tror, vi har noget dip liggende. Jeg har bare ikke lavet det. Men vi har ikke noget at maxe det med. Jeg skulle bare lige til at... Tror jeg. Det nævne. Ja. Tror du virkelig, at de her sådan virkelig tynde chips, de kan klare et helt dip?
Ikke Nej, en hel. Jeg tror, de kommer til at ødelægge halvvejs igennem, når du prøver at scoop det. Det er derfor, du får lært noget finesse ud af det også. Altså. Hvad er det nu, De er det også her? lavet sådan, så du behøver ikke lige frem at dippe det, men på grund af deres luftige opbygning, så kommer de til at absorbere essensen af din dip bare ved at dyppe. I opbygning, siger du. Ja, okay. Men spørg, like, chipsen er ikke noget. Like, du kan putte like, en lille smule Hvad dip er på, nu- det er okay. rigeligt. Hvad er nu det der indpakningsmateriale? Jeg synes, det minder rigtig meget om det her. Hvad? Ja, basically. Fucking flamingo, styrofoam. Ja, det er bare styrofoam. Altså, hvis man nogensinde har hørt om en rejechip, det her det er rejechips uden regn. Oh my god, det er actually so true. Men det er ikke dårligt. Jeg kan lide det. Nogle gange har man bare brug for et eller andet at kunne tygge lidt på, selvom der ikke er så meget smag. Nå, er din sag ikke sådan halvkølig nu? Eller kold nok til at kunne drikke? Det skal jo nok i rum. Jamen, Hvad er nu mere Bro. vand? Sådan vi redder planen. Det er mere duftigt. Er det tid til man åbner på vinen? Det er det, men jeg skal lige høre Nords Jeg skulle review. lige til at sige, at jeg vil gerne høre meningen fra Nå ja, det glemte jeg alt om. Okay, Nora. Som en te-hater. Jamen, det er ikke fordi jeg vil være en hater, det er en trist situation, fordi jeg vil meget godt kunne lide at drikke te. Men det kan du Men jeg bare har ikke. bare aldrig synes det har smagt af noget. Og jeg har dårlige nyheder, det her smager ikke af en skid. Til befair, den smager ikke særlig meget, men det er bare ikke bitter. That's the point. Det her Den det er bare ikke varmt bitter. vand med en meget, meget, meget let bitter note. Har I overvejet at Okay, tilføje må jeg sukker? lige sådan prøve at smage? Præcis. Kan vi lige passere Nords te rundt så? Prøv. For eksempel, for det smager af den burde. Det burde den. Jeg har ikke rigtig gjort andet ved den. Du prøver bare. Lige sådan, fuck dig herovre. Hvis du får... Nu Anu. får jeg mere af de der menuchips. Ja, også. Ja. De her menuchips, de føler lidt som om de sidder og dissolver ind i ens mund. Nej, low-key. Der er der intet galt ved det her. Prøv. Hvis du får mere end varm vand fra det der, så forstår jeg ikke din mund. Nå, den er like slightly sweet og floral. Floral. Jeg har det bare bare ikke. prøvet det. Så. Ordentlig slurp. Hvordan får du vand af det der? Må jeg? Okay. Ja, det, Nora, du er mærkelig. Det er sådan sweet and floral, ja. Åbenbart, jeg kan bare Ja, ikke smage sygt. relativt. Like, den er ikke særlig Bare stærk heller ikke smagende. smag Det er til, den heller okay? ikke. Det der er ikke vand. Jeg er nødt til at smage den selv, Meget fordi nemt at sige, det der er ikke vand. Det der er ikke vand, søde vand, det er te, det er lavet vand. Ja, men det er ikke vand. Det er ikke smagen af vand. Det er ikke bare vand. Nej. Som han siger, det er. Han siger bare, det er varmt vand. det er bare vand. What the fuck? I er mærkelige. Hvad? Det er det bare ikke. Der er ikke noget smag i. Det er bare varmt vand. Det er det bare ikke. Hvad? Det er ikke bare varmt vand, hvad taler om? Nå, okay, det er ikke bare varmt vand. Der er et eller andet i, men det giver ikke nogen smag. Det har ændret teksturen på vandet lidt. Altså, det dufter hyggeligt, og det varmer munden. Men det smager af vand. Præcis! Det er det, jeg siger! Det er et godt sådan eksperiment for at like, udskille, hvem der har en raffineret palet, og hvem der ikke har. Det smager ikke bare af Det er vand. meningen, at det skal røre din palet, ikke også? Det skal røre din palet på en god måde. Det skal, ligesom, du skal få smagen af vand. Sådan at du ikke får de fleste drikke te, altså, ligesom i kaffe eller alt muligt. Du får stadig den mængde kaffein og den sådan ting, som du skal have. Men Det var du ikke. Skal have. det kommer Kom an på teen. det Jeg kommer an plejer på ikke at teen. købe te, der har virkelig høje mængder koffein i. Det kommer an på teen selvfølgelig, men du får i hvert fald noget fra det. Men det er stadig den der lille floral ekstra smag, der er i siden, Ja. men det smager stadig vand. Altså Okay, selvfølgelig... nej, det kommer an på også, hvilken te du har. Der er mange, der sådan smager stærkt igennem med noget andet. For eksempel, jeg har en, der smager af syntetisk lime. Sådan stærkt af synthetic lime flavor, like som slick. Actual candy. Gotcha. Så igen, kom an på, hvad du har købt. Men generelt, jo højere kvalitet og jo mindre specielt teen er, hvor du bare like, du tættere på actual bare tea leaves, det er. Altså for teplanten. Så får du bare sådan vand, der smager floral, slightly sweet, med bitter woody undertone. Kom den på, hvor hårdt den er ristet. I så ikke det her, men Dyppede du lige din- Nora dyppede lige chipsene i fucking te. Jeg er glad for, at vi åbner vinen nu. Så skal jeg glemme alt om det der. Jeg skal også prøve det. For helvede. Hvis du føler det er vand, hvor fuck dypper du det så i det? Nå, jeg kan lige at gøre det. Okay, det her smagte bare godt. Jo, hvor meget gav I for den her hvidvin? 50. Okay, bare fordi jeg lugter den. Det kunne godt være, den er... Den dufter godt for en 50'er. Det er fantastisk for en 50'er. Ja. Holy shit, faktisk. Det Okay. smager virkelig godt for en 50'er, det der. 50 kroner. Yes. Det der lugter som alle andre hvidviner, jeg lugter På en 50 kroner? 50 kroner. Ikke 50 mere, ikke kroner, mindre. hallo. Det dufter meget på. Nu skal den udvide. Og derfor kigger man i quickly spin af tilfældigt shit. Lugter det ikke bare hvidvin? Folkens, den dufter af hvidvin. Jeg ved ikke, hvad det smager af. Den dufter af god Men det hvidvin. dufter god hvidvin, det er lige det.
Men det lugter bare hver eneste hvidvin, Mads, skal du ikke jeg have har et duftet glas? til før. Jo, jeg skal have et glas. Jeg har ventet hele dagen. Ja, men noget i dag. Bro var bare sådan, ja, men noget i dag, jeg har ikke fået noget at drikke, mand. Hvor tror jeg tager med til de her, altså? Kun for at drikke mig hjemmebog, Jakob. Vi skal ikke have... Jeg skal også lige have lidt. Jeg kan lige så godt nu, når jeg er her, jo vel. Jeg putter noget hvidvin i teen for at gøre lidt mere smag. Sig på det videre i teen. Loki, jeg tror ikke, at det vil... Jeg tror, det vil accentuate de smagsnoter, der allerede er. Det kan være, at med de der paprika chips ned i teen, efter der dyppet det nok gange, det kan være, at teen får en smag nu. Gør den spicy paprika. Ja, hvis man har den rigtige mængde af fugtighed på chippen, så accentuater det virkelig smagen af paprikaen. Fordi, Der er ikke nogen chance. jo, fordi Det er man fint får en dejlig varm mundfølelse af at spise den. Igen, Så det skal ret være godt gået lidt, for 50 kroner. lidt over vil jeg eller sige. lidt under halvdelen af chippen. Der er Jeg det ved ikke, om ret det der godt. måske er lidt for meget. Og Men du har derfor heller ikke lyst til at fjerne skal man bare lade mig cook paprikasmagen. med... Nå, okay, jeg forstår, hvad du mener. Ja. Tag en flaske for meget cheap. Pejlet af shit. Sådan her, agtigt. Ja, Hvorfor er de stadig dypper de chips? fordi det har aktuelt sådan gode Det er en smagsessenser. C for en grund. Ret ikke. Nu har ret det accentuated smagen, hvis du Gør det faktisk noget med chippen. Hvis du dypper halvdelen ned, okay? Nej. Prøv det med Det er ikke teen, der bliver bedre. Det er Ja, det er den varme sådan behagelighed af varm vand, som accentuater paprikasmagen på den ikke dyppede halvdel af chippen. Prøv at dæmpe sådan her, halvdelen eller mindre. Og så skal du også få en af de chips, som faktisk har god pulver på. Nogle gange er man uheldig. Han overvejer det. Han overvejer det. Sebastian, nej. Sebastian, det her er Sebastian, ikke jeg kan godt se at Det spille her er nu, ikke ikke også? rigtigt. Den gør endnu. Nej. Den gør så meget. Mundfølelsen bliver ændret. Smagen, not so much. Du fik en dem med mindre pulver i. Sebastian? Jeg vil ikke sige, at jeg foretrækker det, men det er Du ved, det smager godt. Nej, Loki, prøv. Actually, prøv. Jeg skal prøve det. Lad prøv en uden, og så prøv en med. Ja. Ja. Og så Bare sådan der 50% af chippen skal ned. Ikke mere. Men du skal også have en godt pulverchip, fordi ellers så får du ikke noget. Så får du bare en saltchip. Det smager bare varmere. Ja, Det kan være, du dyppede den for meget. Nej, det er ikke mere. Jeg ved ikke, hvad I synes til at have varme ting i munden, okay? Men Okay. Hvad skulle det der Hvad er bedre? hensyn til? det vil jeg gerne vide. Ja, det vil jeg gerne. Nej, det gør det varmere i munden, men jeg vil ikke ligefrem sige det bedre. Det gør det Så mere spørgsmålet. Er en kold flæskesteg eller en varm flæskesteg Nå, bedre? men du var åben for at prøve den. Du skal ikke bringe en flæskesteg ind i det. Jeg er nødt til at bringe flæskesteg ind i Du skal den. ikke bringe en flæskesteg Hvad ind i det. er bedre? En varm brun du sovs kan eller bare- en kold brun Ja, sovs? det er inden jeg hælder et glas op Hvad til mener dig, du? kontaminator Selvfølgelig er det. den varm. Præcis, og hvorfor er den det? Det er fordi, den er varmere. Det smager super. Så siger jeg altid, det er varmt. Det er bedre. Hvad er bedre? Okay, En okay, varm is okay. eller en kold is? Den varme is. Jeg vil sige, det gør... Bro kan godt lige smelte is. Nah, bro. Bruh. Nah, det er crazy. Det gør det mere interessant at spise. Det gør det aktuelt mere interessant at spise, fordi du får... Det er som en rig person. Ja. Det gør det mere interessant Jeg har at spise den chip, når jeg putter den ned i mit te om morgenen. Okay. Det vil sige, kritik til hvidvinen. Smager ikke særlig meget. Og jeg har ikke smagt den endnu. Lad os lige se. Jeg smagte den for dig. Sådan, man kan bælge den uden at få sådan en massive regret. Ja, Synes jeg. sagtens. Den er meget nem at drikke. Den er ikke dårlig overhovedet i hvert fald. Men det er også en Sauvignon Blanc. Havde jeg købt en fucking... noget, der var lidt mere sådan kraftig, så... You know. Men det er den her form for vin, ikke? Af min experience. Godt være, der er min ekspert bliver sur på mig nu, men altså det... Det må jeg så i den tid. Jeg synes, den er sådan der nok syrlighed, nok sødme til, at den er sådan der bare god nok til at drikke, og den ikke Ja. smager dårligt på nogen måde. Men den er bare ikke sådan dårlig. der. Ja. Like, så ville vi gav 50 kroner for den, fordi det var den der fucking Ja. lost and found type shit. Okay, de havde en fin turn, okay? Ja, men det var sådan... Alt det andet lort, den lå sammen med. Så havde jeg nok gerne betalt 60 kroner for den her flaske. For at være helt ærlig. Uden problemer. Jeg gad betale 70 for den, altså. Jeg synes faktisk, den var god nok, altså. Jeg kunne få bedre vin til 70. Okay, nej, to be fair, den ene... Det tror jeg faktisk ikke engang, jeg kunne. Fordi jeg havde kommet til at sammenligne den med en vin, jeg gav 70 kroner for, men den var også på tilbud for 90. Så jeg tror faktisk godt, jeg kunne betale 70 kroner for den, for at være helt ærlig. Jeg synes i hvert fald, at den her vin er den bedste hvidvin, eller... Nej, faktisk bedste vin, vi har haft på showet indtil videre.
Det synes jeg personligt. Fordi nogle af dem har altid haft sådan en mærkelig eftersmag. Specifikt de røde. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er de røde, men ja, den er hvid til gengæld, men stadig. Med de røde var vi også lidt mere experimental. Ja. Jeg kommer nok ikke til at være gæst næste gang, men altså, jeg kunne også godt bringe en dyr whisky, hvis jeg skulle være. Ved du hvad? Du kunne være en permanent host. Hvis du tager whisky med, så er du permanent host. Jeg persuader ind til at blive host. Ved du hvad? Jeg går ind i systemet. Med det der pitch, så tror jeg, du har en nem gang. Nem indgang. Okay, Jacob. Du skal så lige være opspurgt. Jeg kommer til at drikke den på is. Jeg kan ikke revision. Jeg drikker den neat, bare roligt. Jeg er ikke så... Jeg er faktisk godt for det på neat, så jeg drikker den på rocks. Hvis vi har en neat-drikker, vi har en is-drikker. Ja, jeg foretrækker den bare på is. Der er et eller andet med det. Foretrækker det med det meste whisky, eller bare den? Også en generelt whisky, men jeg synes bare, at mundfølelsen er meget bedre. Det føles sådan lidt tykt og når det er neat for mig. I don't know. Jeg synes bare, at sådan at smagen er væk, når man sætter is i. Det synes jeg overhovedet ikke. Det synes jeg personligt. Jeg føler, at det er så meget smagen væk, og det gør det bare... Ja. Jeg ved det ikke. Jeg godt, altså, jeg godt det er så til med is. Igen bare en ice cube. Det går nemmere ned med is. Ja. Jeg synes bare, når alkohol er koldere, er det sådan ikke sådan der... Det fjerner bare noget smagen. Det er det samme med øl. Jeg kan bedre lide det, hvis det er sluttemperatur. Altså. Jeg skal have mere vin. Det skal jeg da også. Jeg skal lige lave den der mafia, hvor sådan folk, man ikke kan lide sig hælde. Hvem kan du ikke lige her? Jeg skal lige fucking... Den her skal tages ud bagfra. What? Jeg kan ikke lide Mads. Hvad fanden her i Danmark har vi jo filmer, lige for mig? Nej! I så den bare meget hårdt. Fucking når man hælder ved den anden side. Det er sådan en goofy måde, fordi man skal sådan... Jeg også lidt kontrol over det. Må jeg lige kommentere på de her Max Fabrica chips? De mindre chips er 100 gange bedre end de store chips. Så det omvendt, hvad det plejer at være, eller hvad? Fordi der er mere pulverkoncentration på de mindre chips. Jeg fik det med meget. Du har ret. Ja. Der er en højere pulverkoncentration. Jeg tager den her. Men det er også svært, når de bliver smidt ned i posen med det her pulverkoncentration, jo. Så altså, det kommer til at stikke på hver en stykke, og sådan, at det kan komme på. Ja. Hey, derfor elsker jeg Bugles. Ja. Literally, der er ikke en Bugle, der har mere pulver på end den anden Bugle. Ja. Det er så even fordelt. Jeg ved ikke, hvordan de gør det lige frem. men det er altid lige fordelt. De putter Og pulver de på smager one by fucking one. griner. Lad lukke i dem. Favoritchippen lige nu er original. One by one putter de hver eneste lille bitte grain salt bliver bare puttet på. Men de smager ens. Der er ikke en smagsforskel. De har det er ensartet. en fabrik fyldt med flere millioner folk, der bare gør det. Det er de der kinesiske arbejderbørn. Det er de der lejre. Nej, sorry. Nej, det er fucked up. Det kan være, nej, det er lidt fucked up at sige. Nej. Men vi bliver cancelled, ja. Nej, men... Nej, vi bliver cancelled, vi har lagt 3 visninger. Det er bare, for hver eneste bugle, du tager kodet sådan, de smager ens. Hver eneste du tager op, de smager ens, så du får det samme ud af en hver gang. Og jeg ved ikke, hvordan de gør det. Derfor jeg føler, at hvis du tager en håndfuld af dem, føler jeg bare, at det smager bare en, ligesom stor bygel. Jeg synes, den værste chip til sådan der pulverforskel imellem chipsene, det er Kim's Snack Chips Sour Cream and Onion. Fordi nogle poser, så var der intet pulver i, og andre så sådan der guddommelighed. Så er det bare sådan, og så er der nogle poser, hvor det bare sådan, alt pulver er ikke på chipsene, det ligger bare sådan i bunden af posen. Men der er nogen, hvor der bare er utrolig meget pulver overalt. Jeg forstår det ikke. Det er lidt shit. En fucking lootbox. En god oplevelse eller ej. Jeg køber så ikke Kim's Sour Cream. Ja. Altså jeg køber ikke Kim's Sour Cream. Jeg køber, hvis det er, så er det sådan deres favoritmix, fordi det er sådan noget, der er unikt til Kim's. Ellers så kunne jeg lige bare købe en billigere sour cream, der er sikkert bedre. Eller billigere saltchip, der sikkert er bedre. Sådan der scuffed, sådan der fucking store brand, så Coop, fucking sour cream, and onion chips, de fucking boss, altså det er sindssygt. Er der ikke en forskel mellem Kim's Snack Mix sour cream og bare Kim's sour cream? Der er forskel mellem snack chips og sour cream, fordi altså bare normal chips, det er jo bare ligesom de her paprika chips, der spiser. Men snack chips, det er sådan der crinkle cut. Det er sådan der, de er mere firkantede, men de er også sådan der mere sprøde. Kinda. Formet, kinda. Men så er de også... mere firkantet, men dem de sådan der hårdere. Ja, i hvert fald. Og knaser mere. Det er stor forskel. For Kim's, der er sour cream and onion 100% bedre end snack chips. Sour cream and onion. Jeg kan bedre lide snack chips, når det er done right, personligt. Ja, men chancen er for lav. Det er den nemlig. Ja, det er rigtigt. Men alligevel, jeg vil hellere bare tage en Coop normal
sour cream en, end at købe Kims normal. 100% i. Så ja, det er bare that's fucked. Det er sådan, jeg kan ikke rigtig at korte jer af på chipsnakken, men jeg har lige indset, vi har jo gæst med for første gang i podcastet, ja? Og så blev jeg sådan stokt. Hvad er egentlig ideen med at have en gæst med, hvis vi... Sådan, hvad skal gæsten egentlig gøre? Ja. Det er normalt, der skal gæsten... Han skal sidde og drikke med os. Men det er også bare sådan et... Det kunne bare være en normal samtale, eller gæsten kan forklare lidt, hvad der sådan er specielt ved dem. Jeg havde en idé i forhold til det. Jeg har noget, der kan sådan, hvad laver du? Du er lidt de der nære, Hvad laver jeg? Hvad gør dig til et unikt menneske? Jeg er unik, bro. Han er ginger, sådan der. Not trust. Kender jeg godt normalt mascot? Det er mig. Jeg er unik. Fordi jeg er unik. Jeg synes, det var sådan... nej. Du laver sådan et par ting, der ikke sådan er fuldkommen normalt. Tja. Jeg vil rigtig gerne ind i like, det der, din voice acting ting, ja. Min voice acting ting vil du gerne ind på, okay. Det er sådan det eneste, der sådan gør dig virkelig unik her, you know? Okay, ja, nej. Men I gider ikke ind på dit Twitch-streamer. Nej, det gider ingen ind på, nej. Nej, det er heller ikke spændende. Jeg var på en gang i streamen, okay. og du lignede bare Muselk til mig. Jeg så bare Muselk, okay? Nej, du kan ikke minde mig om Muselk. Bro, jeg så den der groet op, okay? Det var ham, der fik mig i TF2, okay? Det kan jeg godt sige med sikkerhed. True. Men så ikke en god ting at blive compared, altså? Men jeg vil ikke blive compared til nyere Muselk. Gammel Muselk, det er Gammel Muselk er der, hvor jeg gerne vil være. Nyere Muselk er det faldet af. Ja, det er så snart det gik væk fra TF faldt han af. For real, han er ikke Muselk længere. True. Nej, bro, så prøvede han at hans gamle blære. Han er loser. Han er loser. Nej, Loki. Han prøvede at komme tilbage til TF, ikke? Efter den nye update med salen kom ud. Gjorde han det? Yep. Ja, den lavede like 2 videoer, og han er bare sådan, han er så lort til spillet nu. Der kan ikke engang lave en fucking upload roller, det tog ham like 20 attempts. Han er faldet så hårdt af. Det er synd. Ja. Ja, virkelig. Wow, det er crazy. Når en person ikke spiller spil, bliver det dårligt. Jamen, bro, godt jeg givet op. What is a man? What has he got? If not himself, then he has not. Okay, jeg vil gerne ind på voice acting, I guess. Okay. Jeg gør amatør voice acting. Ja. Jeg bruger noget, der hedder Casting Call Club. Yes. Det er online sådan socialt netværk. Nu kæmpe addict også. og det er et online socialt netværk, hvor der er folk, de kan sætte op deres egen projects. Og de kan spørge efter roles. Og så hvad folk de kan gøre, de kan gå ind og audition til hver en roles, der de gerne gider. Og nogle af dem, de er paid, og nogle af dem, de er sådan unpaid og sådan noget. Ja. Jeg plejer selvfølgelig typisk at vælge dem, der er unpaid, fordi alle de andre, de har alt for mange auditions på dem, til jeg nogensinde kan få en chance. Ja. Så jamen nej, altså. Nogle gange så er jeg derinde, og så prøver jeg ligesom audition til forskellige roller, hvis jeg føler, at jeg keder mig, eller hvis jeg føler, at det er det, jeg gerne lige vil på det tidspunkt, eller et eller andet. Jeg har været med i nogle forskellige projects. Nogle af dem har været sådan tidligere Minecraft projects og sådan noget. Jeg var med til at... Så du har været samarbejdet med pædofiler? Wow! Okay. Jeg mener, okay. Nej. Computer er ikke. Nej, okay. Jeg var med til at voice act på en modded server. En modded amusement server. Hvor det er, at de... Hvad er det nu? Det var alle mulige forlystelser. Det var sådan et museum omkring sådan rigtig museum, sådan et historiemuseum, bare inde i Minecraft. Og så skulle de have sådan en der guide, sådan der skulle køre igennem, sådan der skulle, når de kører igennem den der amusement park, så skulle de ligesom kunne have sådan en der guide, der følger med dem. Det voice acted jeg til. Okay. Dog er serveren closet ned nu, så. Unlucky. Infinite map download. Nej. Infinite map download. Altså en backup af den serveren, altså. Jeg tror, jeg har fået det. De fleste projects, som jeg har været med i nu, er nu unlisted. Ikke gjorde sådan et godt arbejde. Nej, ikke på grund af det er min skyld, det er bare på grund af, at de bliver lidt, folk de bliver lidt ældre jo selvfølgelig, og så begynder de at føle som om, at du ved, det her, som vi lavede tidligere, nok en smule cringe. Og det er også fair nok, altså i nogle voice acting projekter, som jeg har været med i, der kan jeg også godt sige, jeg kan godt kigge tilbage på at sige, det kan godt være, det var lidt cringe. Jeg var med i Minecraft roleplay på et tidspunkt. Nej. Nej, du stjal min play, skatterbas. Nej, hvad skal jeg gøre? Det er sådan en drama, eller hvad? Honestly, de kunne ikke være mere drama, end hvad det var, okay? Jeg hørte, du tradede med en anden villager. Nej, honestly. Det var faktisk... der var en vipsom lige på siden af. Der bare ikke gør noget. Anyways.
Vips fucker der ikke over, men du prøver at fuck dem over. True. Så fuck den over. Altid spil på hard mode. Præcis. I play life on extreme mode. Nej, men... Ja, nej. De fleste projects... Altså, jeg har nogle projects, som jeg har haft med venner, som de har savet og sådan noget. Og der er stadig nogle, som jeg har sådan ligesom haft kontakt med siden der af voice acting og alt muligt. Og jeg kan godt sige, at der er nogen, der faktisk har haft succes med det, og gået videre med det og sådan noget, og jeg er glad for, at de virkelig er kommet videre med det. Og så sidder du bare her igen. Ja, altså her. Ja, nej. Nej. Jeg havde tænkt mig måske, at jeg bare skal komme tilbage til det, og selv begynde at sådan lave en form for voice acting. Arbejde selv. Prøv at sådan have nogle folk med ind over det, lave nogle videoer eller sådan noget. Hygge mig lidt med det. Jo. I don't know. Det kan godt være, det bliver med noget projekt ind senere måske. Hey, spørgsmålet, kommer det til at være Skies i det? Maybe. I don't know. Bro, lad os høre din stemme, altså. Hvilken voice impression kan du lige nu? Off the rip. Lad os høre det. Ja, det er sådan en vest stemme. Like, generelt så er min stemme relativt god til at sådan noget gruffy shit. Fordi jeg bare sådan har relativt lav register end højt. Hvad mindre jeg synger åbenbart, så går jeg højt op der. Men like, for eksempel, jeg synes selv min Capcan nogle gange kan være okay, like Capcan for Siege. Okay. Når jeg har den der, EDD mounted, let them come. Altså fucking... Ja. Siden da jeg spiller med dig, så kan jeg godt sige, det er den der Margaret. Han har øvet den der. Ja, nej, det har han. Han har øvet den for så mange gange, han har hørt den, hvor der er ved at spille rank, bro. Jeg har low-key, sådan i min relativt earlier, like, det sige, de første 300 timer på Siege, jeg har spillet så fucking meget Capcan. Og siden de har nerfed Thorn ned i jorden ved at rework Barbwire, jeg har lyst til at spille ham igennem nu. Det er sådan den eneste trap operate ud over Legion, og jeg gider ikke spille fucking Legion. Men Legion er god! Legion er god! Men han er så irriterende, jeg ved ikke, hvad en del af Han er legit... Han har haft for en god gun! Han er legit en af de bedste guns i spillet. Han har en shotgun, han har gode han er godt util. Men jeg gider ikke at blive sat sammen med andre Legion players. De er sådan lidt... Bare sådan, to be fair, Capcan har også gode guns. Han er også god util. Han har det hele. I mean, ja... Fuck er hans util længere. De har ændret det. Der kan der C4 stadig, ikke? C4, og jeg tror det er Barbara, jeg tror det er. Okay, fordi jeg kan huske, at de har både givet ham bulletproof på et tidspunkt, og også ikke på noget sådan noget fucking impacts. Like, han havde impacts, men det remover de. Ja, jeg spørger godt, han har fucking en værv under solen ud over shield. Like, actually. Shield dog kunne dog være fint at have på ham. Jeg føler, at det ville være sådan, folk ville virkelig have ham, hvis han havde shield. Anyways, nu kommer vi meget ind på Siege-snak. Apropos, Rainbow Six belejring, det er også noget, nogen af os gør. Det er sådan noget med et videospil. Det er et videospil. Flere folk burde spille det. Ja, og med undtagelse for cheat issue, der skal lige nu. Ja, like, udover like Ubisoft og like næsten alle big companies ikke kan lave en actual anti-cheat. Der er ikke nogen, der kan lave noget. Jamen, jeg føler bare, det var sådan, jeg tror bare, at man kan bare ikke komme op med internet, folk er for gode til at bypass. Ja. Sebastian, du viste os en klip her den anden dag, ikke? Clips? Den viser os en... Ham der Oleg. En klip på et Siege game. Han er stadig ikke blevet bandet. Min case blev closed den 12. august, ja. Og han er stadig ikke blevet fucking bandet. Det vil sige, at den blev sendt videre til R6-holdet, fordi de spurgte mig, hvis I ikke skriver noget, så sender vi ikke den her videre. Og sådan, mine ting er ikke blevet fikset. Gør noget. Og sådan, den bliver nu sendt videre til Ubisoft-holdet. Tak fordi du rapporterede, gut. Næste gang, bare gør det in-game. Men det er sådan, det gør jo ikke en skid alligevel. Så, ja. Og så skal vi nok ordne det. Og der er stadig ikke set noget. Det var 6 dage siden. Du viste mig her den anden dag et klip af den her cheater. Vil du lige prøve at forklare, hvordan det skete, og hvad han gjorde? Jeg var med ind i det game. Og du kan også forklare det. Ham og en anden gut var med os. Ja, nej. Charlie, en af mine klassekammerater. Fuck sake, man. Okay. Så hvordan der er det skete, ikke også? Igennem hele det her game, så havde vi en lille smule sådan suspicion på ham. Han gik lidt sådan lidt rundt og vidste, hvor der vi var hele tiden. Og det føltes sådan en lille smule mærkeligt, at der lige pludselig man kunne turn et corner, og man ville have en, der aimer på sit ansigt lige med det samme. Så vi caller ham lidt ud for det i chatten, for at ligesom skulle se, prøve at smukke ham lidt ud, prøve at sige sådan, hey, bare sæt dine cheats på med det samme, altså. Ja, det gjorde han så! Ja, så basically, den mod Siege foregår, det i competitive, der har du 3 runder som et hold side angriberne, og så ændrer det 3 runder, hvor du er på modstanderholdet, og så er det først til 4 point, eller 1 point over den anden efter 3, right? Jo. Og så nåede vi
til at der står 3-3. Og så gik han bare hard på den toggle. Det var ikke som om man gemte det, nu blev det meget tydeligt, meget hurtigt. Og jeg kan huske, en af de clips, jeg viste til Ubisoft-tingene, det var runde 7, a.k.a. første runde i overtime. Ikke? Og der går han op til en dør. Han har ikke brugt hans droning phase, fordi hver runde som angriber, så får du en lille tidsperiode, hvor defenders de kan sætte op, og du har en drone til at se, hvem de er, og hvad de laver og sådan noget. Udspionere rundt omkring. Ja. Og så bruger han den ikke overhovedet. Ingen af hans teammates pinger, hvor Charlie, en af mig og Jakobs venner, der var med i den runde også, pinger ikke, hvor han er. Ingen ved, at han er, hvor han er. Han er på en trappe lige nu, og holder en dør. Bro går op til den, kigger ned af hans pistol, og skyder ham lige i fucking smasken. Igennem døren. Gulvet. Nej, igennem døren. Det var igennem gulvet. Nej, det var i rundt 9. Det er den. Og så viser jeg dem rundt 9, hvor at han udlægger et vindue, kigger mod en gut, der er 3 vægge væk, og prøver at skyde ham igennem. Det misser, fordi der var en væg, man ikke kunne skyde igennem i vejen. Mm-hmm. Så går han ind, skyder en gut til venstre, som holdt ham, som man nok vidste, hvor var, men man kunne måske sådan justify, at han kunne måske have hørt ham og sådan noget. Og så gør han det her, kigger ned, skyder en gut igennem gulvet, går han 3 skridt hen, skyder en anden gut igennem gulvet. For hørende, som ikke kan se med, det her, som Sebastian lige sagde, det var et sigte ned i gulvet. Ja, det er sådan, han går ind i rummet, skyder en gut til venstre, går tilbage til, hvor han gik igen hen, kigger ned i gulvet, skyder en person, tager 3 skridt forud, skyder en anden person igennem gulvet. Og du kan ikke høre noget igennem gulvet, basically. Og alligevel, de stod stille, så hvis de havde bevæget sig, havde han, måske ikke kun hørt det, men de bevægede sig overhovedet ikke. Det havde de ikke gjort. Så at det tager en uge, og at jeg stadigvæk er sket noget. Jeg kan godt forstå, hvis de har rigtig mange cases. Jeg ved ikke, hvor stor deres supporthold er. Men at det tager så lang tid, er også bare lidt skuffende. Deres supporthold burde være større. Det burde det også. De burde fund meget mere ind i deres support. De burde putte meget mere af deres funds ind imod at lave en anti-cheat. Ja, men igen, jeg tror bare ikke, at nogen kan lave en anti-cheat, der faktisk sådan fungerer som anti-cheat. Folk på nettet er så fucking crazy. Riot Games Vanguard anti-cheat. Virker den? Ja. Indfør Riot. Giv din computer til den kinesiske government. Den er virkelig fucking god, men det bruger at den basically får fucking access til hele din PC. Ja. Så den er god, men det er også fordi, den er fucking Tal om Riot. Jeg begyndte at spille Valorant, og det var ikke en god idé. Ja, godt. Det skal du lade være med. Men lad os sige det sådan her. Jeg ved godt. Det er faktisk et okay godt game. Det vil jeg gerne sige. Det er et okay godt game. Men hver gang jeg overtapper, efter jeg har været i et game, eller midt i et game, min PC freezer. Altså det var sådan der, det er som om, at min skærm er blevet til PNG'er. Jeg kan rykke musen rundt. Jeg kan stadig interact med ting derinde. Jeg kan høre ting. Jeg kan høre Discord og sådan noget. Det whatever. Ligegyldigt hvad jeg gør, så kan jeg ikke komme ud af det. Så man er nødt til hard reset ens PC. Og det er man kan gøre, det er hard reset. Jeg har det også. Ja, præcis. Og Riot gider ikke gøre noget overhovedet ved det. Der er apparently fixes til det, men de er virkelig scarce at finde. Men jeg har ikke prøvet at fixe det selv. Jeg kunne da bare spille. Fair nok, det kan jeg godt forstå. Valorant som game, jeg kan kind of forstå, hvorfor det eksisterer. Okay, du har hero abilities, men det er også bare CS, der er reskinned. Ja. Det er sådan, okay, fair nok, du gør at spille CS, hvor det måske er lidt mere goofy. Problemet er, at playerbasen er den mest seriøse gruppe mennesker, jeg nogensinde har mødt i mit liv. Det, ellers så er det Discord kittens sige efter hvert hjælp. Ja. Jeg spiller med de værste mennesker på jorden, altså. Det er sådan sjovt nok. Oh god. Jeg kommer ind i game, og så er det bare sådan, og så er det sådan 3 mennesker, der simper over for en kvinde, og bare sådan gider at knippe hende, og siger, yo, see you efter det, jeg skal nok betale dig, baby girl, jeg kan være din sugar daddy, hvis du bare får et kill. Det er altså så det folk, der kalder dig en fucking et eller andet slur, fordi du ikke fik 3 kills, altså hvad fuck er det her for noget? Men nogle lobbys er så sjove. I går så spillede jeg et spil, hvor en gut, der havde open mic på, og han sad bare grunted hele tiden. Ja, igen, det er en af de mennesker, bro, det er en af de mennesker, der leder efter de her. Ja, det var så og så døde på et tidspunkt så ja, ser du han er de mennesker, der leder efter kvinder, ikke? Fordi han så bare Jelka og Edger igennem alle hans games. Og hver gang der er nogen, der kolder ham ud på en open mic og siger, at jeg skal holde kæft, eller fucking sætte den på fucking, hvad hedder det, voice, ikke voice, fucking push talk, så han responderer overhovedet ikke. Det er som man ikke engang selv ved det. Han har ikke et headset. Bro har alle andres mikrofoner muted. Og så bare det her gruntet til ham selv. Ja, så var det seriøst.
Bare høre om dør, så bare... Det var det, jeg besluttede. Det er godt at continue med at spille det. Bare for at prøve at få den der high igen og være i den lobby. Altså, det var fantastisk. Så er det ligesom League of Legends. Ja, præcis. præcis. Sådan one high, hvor det endelig gik godt. De fleste competitive spil bliver rigtig gode, når det er ligesom klokken 2 om aftenen. Fordi der er altid fulde folk stadig oppe, og så får du lov til at møde dem med et game. Og det gør de mest dummeste ting nogensinde. Valorant, det er også bare... Det har fået sådan en reputation for basically bare at blive et datingspil nu. Ja. Lad os være That's what seriøse I'm også. saying. Det er Honestly, bare et også. datingspil. Fordi at, når jeg taler engelsk også, så rører min stemme lige pludselig 20 octaves mindre. Okay, ja. Hello guys, how are you? 20 octaves mindre. Nå, men så er det bare sorry. Præcis. Gør det lige. No, I don't want to. No, I genuinely don't want to. Ja. Exactly. Præcis. Så når det er det, jeg taler sådan, ja? Ja. Exactly. Exactly. Indubitably. Præcis. Men når det er, så spiller jeg fucking Valorant på et tidspunkt, også. Jeg spiller igennem et game. Jeg nævner, at på det tidspunkt, der streamer jeg. Nu kommer jeg også ind på streamer, ikke også? Nej. Kommer sådan en 1 ad, 2 ad, 3 ad, alle sammen kvinder i samme game. Yeah, baby! Honestly, bliver addet af 3 forskellige kvinder. De siger, at jeg skal join deres lobby. Jeg siger nej. Pussy. Game I'm into escape. men. Game escape. Nej. I know what you like. De vidste det. Det var derfor, de er der. De vidste det. Nej, Ja, genuinely. trust, det var kvinden, der gad have en gay friend. Trust. Nej, genuinely også. Der var en af dem senere. Jeg ligesom, de ville gerne have addet dem på Discord til, på samme tid, så fik jeg dem til at join min Discord server. Sådan der jeg havde min stream Discord server også. Ja, den som like har været død i 500 år. Ja, præcis, hvor jeg ikke streamet. Ja, Måske er det tid til at begynde igen, så. Måske. Maybe, ja, nej. Der var en af dem også. De adder mig igennem min Discord server. Og inde i mit DM's, der begynder de så bare at sende billeder af sig selv. Hvilken type billeder? Jeg fik billeder af dem i en kjole. Jo, game is game. Game is game. Shut the fuck Game is up. game. Men de er britisk. Så, nej. De var sådan... Game er ikke game. Game hedder ikke Game er ikke game. De var British. De var også Asian. Så er man nødt Okay, til så at... der er like en vigtig god ting, og en virkelig møg ting. Så når de er British, så er man nødt til at respond med, send mig et billede af dit tandbørst. For at finde ud af, hvor fuck den er. Hvis den er sådan der, ser ny ud. Find ud af, hvis det Hvis den bare sådan, børsten hvis det går sådan enten- skævt ned i bunden. Hvis det enten er så det er virkelig skæv børste, eller hvis det er en mean grinder, eller hvis der er sådan en okay tandbørste. Right? Der er fucking en revejern derinde. Det er for lige for at få den her toplær tand. Hvad er nu de der ting, sådan, der man bruger i fucking sådan sløjtfaner og sådan noget i skolen? De der ting, sådan at man laver med... Sandpapir. Nej, ikke sandpapir, men det der, hvad nu? En stiksav, eller hvad? Nej. En fil, eller hvad? Eller hvad snakker du om? Ja, en fil, ja. Og så vi tænker værste scenarie, og så er det bare sådan en stiksav. Jeg skal tænke engang, vi tænker sådan, det værste nogensinde sådan en stiksav. Det man bruger til at skal igennem metal, og så er vi fucking... Fuck, man. Ej, fuck. Og det er derfor, jeg aldrig kommer sammen med en britisk kvinde. Anyways. Det hedder man bedre. Nej. Honestly, hun var sød over, at hun bare sendte billeder med det samme. Jeg følte, det var lidt sådan pick me girl energy. Da man bare begynder at sende billeder af sig selv lige så snart altså efter et game. Ja. Ligesom mig. Desperat. Så ven, okay, i det mindste prøver jeg mig egentlig nu, okay? Nå, ja, det er True. Det har vi ikke brug for at komme ind på. Den holder sig i DM's, den Det der. kan jeg godt, hvis jeg gerne. Nå, mere end dem, vi ikke skal komme ind på. Hvor meget skandaløst kan vi gøre podcastet? Vi skal have de der visninger, guys. Oh, Vi kan have exposed i titlen. Ja, præcis. Exposed. Hashtag exposed. Hashtag. Jeg siger ikke nogen navn. Der er en, jeg godt kan lide lige nu, ikke Hashtag også? drama. Og nu når vi er i Vordingborg, ikke også? Det er en sådan der også går på samme skole, okay? What? Ikke overrasket. Så der er 1 ud af 3 mennesker, det kan være. Der er ikke nogen Nej, baby, eller honestly. den mindste by ever. Det er en virkelig sød STX, så. Okay? Nej. Honestly. De er mega søde. I I det mindste er det ikke HHX'er. Like, du kunne have begået True. Det kunne være meget værre ham. Okay.
Okay. At de HHX'er, de jeg får kender dårlig dem, rap. der er gode, men jeg kender også dem, der er fucking spadder. Præcis. Men det er bare fordi, bro, at min generation, ikke? Når jeg kommer op, det er sådan, halvdelen af dem er fucking assholes. Yes. Og dem, der ikke er assholes, det er kvinder. Nej, jeg I føler hvert fald altid, af dem, jeg kender, som ikke er fucking spadder. Nej, jeg gik i 10. klasse, ikke? Jeg mødte en HHX, eller tidligere, sådan, selvfølgelig, de gik på HHX dengang. Jeg snakkede med dem, de var absolut de mest søde personer, nogensinde mødte jeg også. Går de på HHX efter. Jeg snakker stadig med dem nu til dag, så sådan, og de er stadig den sødeste person, men bare drengene, og sådan, de andre, som er med på HHX, er bare de værste personer nogensinde. Det er like, HHX er like en weird contrast, hvor der er like sådan 3 mennesker i en klasse, der sådan er actual decent people, og de er bare sådan surrounded af virkelig mange dickheads. Nu, okay. Hvordan fuck er det det bedste, jeg har bydet på, man? Like, fuck. Nu siger vi det alle sammen som HTX-personer, ikke også? Ja, Men, okay. Men det er ikke engang også, fordi jeg kender ret mange mennesker, eller sådan nogen, der er gået på STX, og det er også bare genuinely den tankegang, de har, det er HHX'erne er de største dickheads. Virkelig? Selv for dem, ja. Like, min papbror, han er så lige taget overlov, men ellers, han begynder så nu igen, og også bare, han siger, at sådan, alle dem oppe i STX, det er sådan genuinely forstået, at HHX'erne bare sådan ikke er særlig nice mennesker, og det sjove er, nogle af dem endda, de kommer ned i vores fløjt bare for at hente vand, fordi åbenbart har vi den eneste vandautomat, der har koldt vand. Sådan ordentligt koldt vand. Yep. Så de fylder det op om morgenen og sådan noget, bare sådan har vandflasker liggende. Det er også, det er lidt sjovt, fordi altså, jeg føler, at HHX der får sådan en dårlig rap, men jeg føler også, det er for det meste, men det er Vordingborg HHX, der får det dårlige rap. Ja, men jeg kan For jeg har hørt meget fra andre, sådan, fra andre skoler og alt muligt, også fra andre venner, sådan online og sådan noget, som jeg har mødt igennem det. Så da der siger, at deres HX, det er overhovedet ikke dårligt. Det er overhovedet ikke ligesom det er i Vordingborg overhovedet. Det var virkelig shit. Måske er det bare de personer i Vordingborg. Ja. Nej, jeg tror det er fordi, det at kunne dem, jo være det. Nej, jeg tror, jeg har en tese, ikke? Det er sådan min konspirationsteori. Rigtig mange af dem, der har taget HX, er virkelig shitted. Det er mennesker, der Andrew Tate? der aktivt så og fulgte med, og følgte Andrew Tate, da han var en stor succession. Og så tænkte de, market stock, det er business. Lad os gå derover. Money! Og nu har du like mennesker, der har den der virkelig nederen menneskesyn, der er mødt op i HHX, og bare sådan er over halvdelen af menneskerne, der går der. Jeg føler, det er derfor. Jeg ved heller ikke. Det her den anden dag, der var jeg også sådan nede på skolen og sådan noget. Jeg gik også bare forbi og sådan noget. Og så lige pludselig så var der også en eller anden, sådan der spurgte mig her sidste uge, sådan ude på gangen, en eller anden HX'er, så bare sådan spurgte mig, hey, hvad skal du lige nu? Så tænkte jeg sådan, han havde en eller anden sådan mærkelig måde at sige det på, sådan, hey, hvad skal du lige nu? Sådan virkelig hurtigt. Og sådan, og jeg tænkte bare sådan, jeg skal til Teams, ven, altså jeg går i skole. Og jeg bare, okay, bare gå videre, ikke? Jeg bare sådan, okay. Bare gå videre. Prøv at være til et fucking checkpoint, altså. Det var lige det, jeg følte, da det var, eller det, honestly, altså, jeg ved ikke lige, hvad der gik ind over ham, eller hvad det var. Han stod sådan sammen med en gruppe, men så kiggede han bare sådan bag sig, og begyndte at sige det, og jeg tænkte bare sådan, what the fuck, hvad der sker? Så troede du var en anden, der var sådan for rival gang, eller sådan noget? I don't fucking know, honestly. Rival skolegang. Nah, bro, I swear to God. Skole er fucked på IVB. Like low-key, en lærer, dem som gik på i Vordingborg Folkeskole, Islinge-afdelingen. Nej. I Møntendet vil vide, at jeg har hørt dårlige ting om Islinge. Ja, men alt er justified, og alt er sket. Udover, hvis du har hørt noget om pædofili, den er dog ikke sket. Hvad mindre det har været like, før jeg gik der. Damn, okay. Så det skal være like, før 2000. Okay. Vi kan se. Ja, den skete nok ikke. Men resten sikkert sket. Let's be real. Men basically, en lærer, som jeg havde i mellemtrinnet, som basically var den eneste lærer, jeg havde i alle fag, fordi alle enten ikke gad have min klasse, eller der ikke var lærer. Så vi fik en gut, der ikke engang har skrevet hans bachelor til at blive lærer endnu. Men okay, han var den bedste lærer, vi nogensinde har haft. Han var da virkelig god til det, han gjorde. Men ellers, han har haft en kind of scuffed fortid, og han sagde, jeg er low-key. Jeg genkender bandemiljø i det, der foregår i 4. klassen. Imens vi går i 6. Og jeg kunne kind of også forstå det, fordi når jeg ser nogle af dem gå på gang, du har like den her lille gut,
der er sådan lidt store i det, og sådan guldure på armen. Ikke også? Ja, nej. Det er altid en lille guld med det her guldure på. Ikke? Og det er altid de samme 2 mennesker, der står ved hans højre og venstre side, og så er der like, en lille mindre gruppe, der går bag dem, men altid dem, der er forrest. Og det var sådan, I kinda get it. Jeg føler altid også... Det var like the boss, og the underboss, og så er det sådan ret... Jeg føler altid også, altså de skruer ligesom det er sådan en gang eller sådan noget. Den er foran, ikke også? Han er guldure, han går sådan fucking gangster-agtig walk. Dem ved siden af, de sidder med deres hænder i lommerne og alt muligt. Ja, det er simpelthen, men ham der forrest, han enten går han sådan med hænderne ved lommerne, eller så krydser han sådan armene, mens han går. Præcis! Det er ordentligt fucking sådan 4-klasses gangster walk. Ja, men det er fucking crazy, bro. Det er low-key crazy. Plus, da jeg så gik i udskoling, en gut, der sådan prøvede at lave om på hans liv, sådan, okay, jeg skal lige tage skolegang af det, sådan, det her det er mit turning point, det endte så ikke med at være, han droppet ud. Men i den korte tid, var der i like en uge, så dem man havde snakket med, på et tidspunkt, da jeg var nede på like Biblo eller sådan noget, så stod de ved et bord, så sagde han, nå, vil I have noget coke? Jeg giver. Jeg er sådan, okay, shit, man. Kæft, mand. Vil de have coke? Jeg vil have noget coke, jeg giver. Er du sikker på, at det ikke får dig foder, mand? Nej, det var kokainum. You know, det er hvide, dejlige pulver. Men den første gang, jeg var på fucking Christiania, holy shit, mand. Okay. Nå, bro, Christiania er bare sådan et goofy ass sted, let's be real. De prøver at vende om på det. De prøver virkelig, ja. De prøver op, men like staten gider også bare gerne have, de skrider. Let's be fucking real. Staten vil have, at alle pusherne skrider. Nej, de vil have, at alle bandemedlemmerne skubber af for området, faktisk. Men det vil beboerne af Christiania også have, så derfor, hvis jeg husker rigtigt, de rev vejen af Pushergade op. Ja. De rev cementen op. Men det for er at like, protestere. Folk på, hvad hedder det, fucking, de gider engang at fjerne Pusher Street, fordi like, det er kind of fucked, og de gider generelt, tror jeg, håber jeg, at folk på Christiania ikke gider have et bandemedlemmerne sådan lidt elegant skubber ud af det, fordi det er dem, der gør, at drughandlen faktisk bliver farlig. Det var begyndt at blive aggressivt og plus der har lige været en situation med Loyal to Familia og en anden gang, hvor der var nogen, der havde stjålet nogens hash og sådan noget, og nu er politiet involveret, og det endte i skyderier, og nu er vi sådan på grænsen af bandekrig i København, mener jeg. Så det er sådan... Ja, hvis vi bare sådan kunne fjerne det fra et område, så vi sådan har et sted, hvor hippierne bare sådan kan sidde og ryge hash og lave like organic ting. Lave der hippie-ting, ja. Ja, hippie-ting, der bare sådan er virkelig dope kunst, mad, der sikkert smager virkelig godt, og hash. Og Christiania cykler. Hvad fuck? Ja. Christiania cykler. Bro, den første cykel, jeg kom, da jeg kom til på Christiania, den sad i en fucking lygtepæl. Jeg tænkte lidt, sådan, er det sådan en modern piece of art, eller hvad fanden er det, der foregår her? Som også som jeg hader København, fordi jeg kan ikke sådan lige i storbyen. Men hold kæft mig, hvor det også bare være dejligt. De har fucking alt, mand. Ja. Jeg skulle ind og se en film, ikke? Så vi kommer ind i København. Somehow fandt jeg sidder og parkere. Det var fandme overraskende. På en eller anden måde i København? Ja. Damn, jeg troede, vi skulle sådan like, parkere op ad en gade, men vi fandt sådan et actual parking spot, hvor vi ikke skulle betale. Så kommer vi ind. Så tager vi metroen, fordi vi har parkeret op. Hvor I ikke skulle betale? Nej. Ja, sådan en gratis parkering inden for like... den tid. Og en tidszone, hvor vi like, også kunne nå det, ikke? What? Så vi parkerer der, tager metroen ind til, hvor det var, vi skulle se film. Og når vi så kommer ud af metroen, så ser jeg 3 musikbigs på vej ned til, hvor det er. Sådan pladebutikker, CD, sådan noget. Og generelt sådan. Og det var sådan, damn, hvor ville det være fedt, hvis vi sådan havde noget. Før I fucking kan vi få det, som får endnu en fucking pizzeria? Ja, men det er det. Like, hver gang vi har prøvet at få noget, der er lidt mere niche, er det bare gået under, fordi ingen har købt derinde. For eksempel, vi havde en Boba Bix i like 3 uger. Den gik under, det var slet ikke en god Boba Shop. Men jeg har aldrig prøvet den, så jeg kunne ikke sige så meget om den. Nej, de har den også andre steder, men det var ikke godt. Man kunne se det og kigge på den udefra. Ja, og alligevel, jeg synes, jeg har set sådan en i Nedver, det var ikke godt her alligevel. Det var sådan billigt, men ellers, de havde det. Og den lukkede. Vi har også haft sådan andre mærkelige butikker, de er også lukket. Like, det tætteste vi har på noget, der er lidt mere specielt, det er en helsebutik. Men det er sådan også det mest sikre bet med noget, der sådan er lidt mere spændende. Og man kan ikke engang fælde hat og briller derinde. Det er fucking umuligt at finde noget som helst derinde. Jeg føler også bare, altså Vordingborg burde have lidt mere diversitet ind over det. Jamen det er også bare, like, det er den største kommune. Sure, vi er like fucking fattige. Men igen, største kommune. Jeg synes, vi burde have lidt mere kulturmæssige spændende ting. Præcis, have et eller andet, der skal... Eller jo, vi har jo selvfølgelig Vordingborg Festuge, eller... Ja, men det er jo ikke nok for helvede. Nej, det er lige præcis det. Det er ikke nok... Okay, nej, nu kan jeg tage et eksempel fra, hvad det nu... Fra Steve, hvor jeg kommer fra selvfølgelig også. Steve har så meget mere kørende for sig. Like, vi har om jul også
fucking juletræ, kæmpe juletræ, der bliver hentet op midt inde i byen. Det vil vi have, men vi har ikke kunne source et godt juletræ i 3 år straight nu. Præcis. Så Vi finder bare det bedste juletræ hvert år, putter det op, fucking har sådan en lille julehus lige ved siden af alt muligt. Shoppene, de begynder at have julepynt, der bliver hængt op og alt muligt. Det ser fucking hyggeligt ud om julen. Du skal, sidst jeg var oppe og se juletræet tænde, det var det sidste år, jeg nogensinde gjorde det, fordi normalt så gør de en ting ud af det. Præcis. Og så juletræet så fedt ud, alt var sådan godt. Og folk lavede den der countdown, folk var virkelig spændt, og så var det mest nedladende shit nogensinde. Som i, normalt havde de sådan en lys hængende ud over det hele på træet, og her var det bare sådan en ting, der gik... Nej, de gik bare de der sådan 3 stik, der rører ned af træet eller sådan noget. og alle var sådan, og sådan, så snart folk sagde, de gør sådan showet, så lad os lige væk julemanden, lad os gøre det helt. Og så alle holder bare kæft bagefter. Jeg var sådan, ikke nu, det var sådan, go! Bare stille. Og jeg var sidder i chok. Nej. Det er så synd. Folk var så spændt på at se, fordi alle de andre år, der er sådan sat forskellige lys rundt omkring, så hele træet bare sådan lyser op. Og der var det bare så undervældende. Og folk var bare sådan, nej. Det er også så fedt, jo. Det eneste gode ved den dag, det var, at der var gratis risengrød. Low-key. Selvfølgelig. Jeg føler, at en af de bedste ting, sådan der vi nok har noget omkring det også. Legit, tirsdagsmarked. Sådan, for jeg tror, det er 5 eller 6 gange hver tirsdag, hver uge, inden i sommeren, kommer der bare sådan en dag hver tirsdag, hvor der folk, de bare får lov til at sætte op deres egen boder, og bare hygge sig omkring det. Selv noget lort, selv alt det, sådan, jeg gerne gider, bare hygge jer omkring det. Se, jeg synes, det er fedt. Det skal være om tirsdagen. Nej, det skal være en tirsdag, hvor det er tirsdagsmarked. Jo, altså, det er godt specielt, jo. Og der jeg også, synes, der er det tirsdagsmarked, det går. Det er fint nok idé. Jeg synes bare meget, at det de sælger, det er jo egentlig bare sådan ubrugeligt shit, folk ikke skal bruge. Så er der få actual craftsmen, der har deres ting. Præcis. Jamen det er bare sådan, det er bare ikke gjort for et loppemarked. Sjovt nok. Der er en lille bod, der også så på et tidspunkt, der bare solgt julepynt i midten af sommeren. Det jeg kan godt acceptere actual gutter, der har et craft, der tager til, men ellers er det bare et glorified loppemarked. Og det synes jeg er sådan lidt... Min far, han har en onkel. Jeg synes bare, actual flere craftspersoner, der faktisk har et eller andet mere specielt at byde på, end bare, brugte glas. Min far, han har en onkel også, sådan der legit sælger sådan, crafted træting derop. Han sidder sådan sliber det foran men da sådan på dagen. Se, det synes jeg er fedt. Ja, jeg synes det er fucking fedt. Der var snortopper, der var skåle, der var sådan alt muligt lavet af træ. Men jeg synes tirsdagsmarkedet skulle have blevet brugt til folk, der har et egentlig erhverv og gider gerne sælge sådan actual ting. Det synes jeg, det skulle have været brugt til, i stedet for bare folk kommer og sælger shit. Der var også folk, der sælger sådan NES games og alt muligt sådan gamle spil. Ham så jeg. Okay, se, okay. Når det kommer til vintage items, kan jeg godt forstå det, men hvis det bare sådan er brugte lort, vi ikke skal bruge til noget, så synes jeg, det er lidt sådan, hvis du er en actual collector, eller en craftsperson, så giver det mening. Fordi jeg så ham der NES-storen, og jeg var sådan virkelig tempted til at købe noget, men så var sådan lidt, jeg kommer, okay, en Game Boy for 150 kroner, jeg ved godt, det er en gammel ting, og selvfølgelig er den dyr, men det er sådan lidt, og kommer jeg til at bruge den til meget? Okay, ikke. Så jeg gad ikke, men jeg var fucking tempted. Men en Game Boy, du kan tage den med dig. True. Men du kan have den med i lommen. Altså, det er ligesom samme størrelse som en... Det er ligesom samme størrelse som en sådan moderne telefon. På den er virkelig skoft. Han kunne næsten bare købe sådan en telefon, i stedet for den der lille lort, han har. God point. Sebastian. Det kan være det tid. Ja. Til hvad? At købe en ordentlig telefon. Nej. For jeres skyld. Nej. Bare for en egen skyld, altså. Men Nokia'en. For alle derhjemme, han løber rundt med en Nokia 3310, lavet på ny model, der har en værre version af Snake, og sender i... og Doodle Jump. Men det skal du betale for. Ja. Du har betalt for Doodle Jump? Nej, jeg har dog ikke betalt for det. Jeg har brugt mine 3 free trials, og det er det. Det var mig, der brugte en af dem på Doodle Jump. Ja. Der er nok plads til sådan der 5 billeder, skal man den har mere plads end... Fordi det er det der med telefonen. Den har en storage capacity, ja. Men de har afsat storage til forskellige formål, så du kan max have 5 billeder. Og selvom den har mere storage, så har videoer og sådan noget. Men du må max have 5 billeder. Og du kan ikke ændre det i den settings. Så du har bare sådan afsat storage til ikke en skid. Jeg vil ikke være overrasket, hvis du kun sådan kan have 3 videoer på den, eller sådan noget lort. Jeg har ikke prøvet. Fordi jeg frygter at tage video på den. Det ser virkelig lort ud. I stedet for at spare op til en 25.000 kroner PC, burde du købe en ny telefon. Til 1.500 kroner måske. 1.500? Måske, hvis han er heldig. Jo, okay.
Til 1500... sorry, jeg fik 1500 noget andet mix up, sorry. Nej, ja. Min 500 computer jo er sagtens. meget stadig. Jeg overvejede at få en smartphone, men det er sådan, hvad fuck vil jeg bruge en smartphone til? Let's be real. Mobile pay. Apps. MidiD. Det har jeg literally min iPad til. Okay. Og min computer. Når du Apps. ikke er hjemme. MobilePay. Ring Hvad hurtigt. fuck skal jeg bruge noget til? Jeg betaler med kontant, når jeg er ude. Og ellers, så hvis jeg skal ringe og sende beskeder til folk, har jeg nok en. Ring 112. Folkens, hæv med. Nej. Put kontanterne ind på din bank. Bagefter det, brug appen til din bank på telefonen, så du kan bruge den, mens du er ude. Men nej, jeg vil hellere bare betale kontant. Så har jeg mere styr over, hvor meget jeg faktisk bruger. Fordi jeg har Det har du sgu også, hvis du har en telefon med en app på. Ja, men like... Du har mere kontrol end over. Du kan se din bank hver anden sekund. Ja, men jeg kan også se, hvor mange kontanter jeg har. Han mister mere sin sjæl, når han betaler kontant, okay? Han opdager, at han giver pengene væk. Det gør han ikke, hvis han bruger kort. Eller sådan noget. Du får ikke lige så mange penge på den måde, Mentalt gør han ikke. Jeg trykker på en knap på min telefon, når jeg har fået items. Det føles mere gratis at gøre det, end at jeg faktisk har personligt overladet nogle penge til dig, så jeg kan få mine varer. I don't know. Så for mig er det sådan mere etisk korrekt at betale med det. Like, Hvad fanden er det? I don't know. Penge er penge. Jeg vil ikke sige etisk korrekt, Jamen, men hvad du har en pointe i, Ja. det er nemmere at se, jeg har givet noget væk, men etisk korrekt, det Jamen, jeg er ved- lidt jeg ved hivende. ikke, Ja, jeg hvad elsker fanden folk. har kontant noget med etik at gøre? Jeg ved ikke, okay, måske ikke har etik. etik lige nu i skolen. Holy shit. Nu begynder vi. Hvad vil din professionelle uddannede mening om det så være? Ja, så der er intet med etik og det at gøre. Etik er nok det forkerte ord at bruge. Men det har bare sådan en anden effekt at sådan give det med kontant. I don't know. Jeg føler, at jeg bruger mine penge mere responsibly, hvis jeg gør det kontant. Det har en effekt i forhold til, at du giver en faktisk noget. Så Ja. det der betyder noget i forhold til, at du putter dit kort på en skærm i 2 Præcis. sekunder. Så er det psykologi eller etik? I don't know. Det er psykologi, Ja, det er jeg frem til her. Ja. Se, han vil se en sådan hjemløs mand gå på gaden og bede, men så har han en QR-kode, og så vil han tænke, selvfølgelig, det skal jeg lige scanne. Jeg har lyst til at hjælpe ham. Men hvis han har en hat eller sådan noget, så siger han, ej, jeg kan jo ikke bare, altså det er synd for ham, men jeg kan jo ikke bare lige give ham et eller andet. Nej, Loki. Hjemløs person går ud med en QR-kode. Nej. Loki. MobilePay. Hvis jeg er faktisk virkelig sur. Apropos det, Noah. Der var en situation, hvor da vi var i Tyskland, ikke? Der var der en bækker, og jeg gad virkelig gerne give dem penge, men jeg havde forventet, at hjemturen var den samme som turen dertil. Right? Og der stoppede vi først i Tyskland, så du kunne bruge din euro der. Så jeg gad gerne gemme min euro til det, og så kunne jeg da ikke bruge mine danske kroner, når vi var tilbage i Danmark. Problemet er, jeg fandt ud af, at vi kun stoppede i Danmark. Så jeg kunne egentlig bare have givet ham min euro, men det fandt jeg først ud af senere, fordi fucking busplanen ændrede sig. Ellers har jeg givet ham euro. Det er fucking nederen. Så det sad jeg bare i Danmark med nogle euro og sådan, hvorfor stopper vi? Kørte like 3 timer straight, hallo? Like resteplads, et eller andet. Og sådan, nej, så kørte vi 4 timer, nu er vi i Danmark. Og sådan, fuck dig! I er grunden til, at jeg ikke gav en bækker, like 70 euro. Fuck dig. Ja, det er lidt uheldigt. Ja, men det er fordi, de har ikke snakket om fucking planen. De tænkte bare, det må være den samme gut, de har hyret, eller sådan samme firma, eller samme ting. Det vil jo give mening. Men det gjorde det jo ikke. Vi tog 3 stop på vejen derover, vi tog 1 på vejen hjem. What? Jeg synes også, det er meget crazy, altså. I forhold til, hvad er det nu? Danmark i forhold til Budapest. Jeg ser rigtig mange... Nogle gange også. I Danmark, der ser jeg sådan bækkers og sådan noget derude, eller noget. Også i København og sådan noget, der ser jeg ret meget jo. Men jeg var henne i Budapest også. Legit ikke et eneste bækker udenfor. Det er sådan et forholdsvist fattigt land. Men det er bare sådan, alle har et hjem, de er bare alle er fucking fattige i det. Ja, nej, men det er også lige præcis det, jeg så. Jeg tror, jeg ved ikke engang, hvis jeg så nogle bækker eller sådan noget. Men altså, den mængde difference, der var imellem, hvor mange penge der folk de havde. Der så folk, der kører rundt i sådan normale biler, man ser nu til dagligdag og sådan muligt. Og så lige pludselig kom der bare en Lambo hen. Ja, selvfølgelig. Og selvfølgelig så kørte den Lambo hen imod mountain-området, der var om bagved. Jeg skulle til at speede. Jeg skulle til at åbne op for den lortemotor, de har placeret. Jeg føler, der er den største, altså der er sådan, hvad jeg skal sige, der er normalt sådan økonomifolk, der bor nede omkring i Budapest-området. Og så er der alle de rige folk, der bare er hen i fucking det er sådan, jeg har det at bare være her i VB. Når jeg ser sådan gutter køre, like, I don't know, en shitted Peugeot, eller sådan normal Volkswagen, Toyota. Og så bliver jeg den her en gut, jeg ved ikke, om jeg også har set ham, der kører like en mærkelig teal turkis BMW med helt nye brake plates. Ja. Den der en gut, han kører meget tit her, jeg ved ikke lige, hvad fuck han laver.
Og lige der i fredag til Puttefest, der var... nu har folk virkelig spurgt sig ind til datoen, ikke? Men der kørte han, og der åbnede han op for den bils motor, ikke? Ned af... fuck hedder det? Jeg kan ikke huske, hvad vejen, men der en straight, der bare var. Sådan også lige gas op. Det lød fucking fedt, ikke? Men det er også fordi den, you know, god gammel V8 V6 engine i men ellers, ja. Det er sådan, så gør han det, og det er sådan, det skal du også skrive til. Og så lige pludselig, også nogle dage, der ser bare sådan en Tesla, ny, fin, lækker, kører Hvem fuck har råd til det hernede? Jeg ved godt hvem. Jeg er faktisk ved at tale om det. Ved du, hvad der er meget deprimerende? Jeg kører over til jobcenteret. Dem, der arbejder der, det kører rundt i Tesla'er. Altså kommunalarbejderne. Det er dem, der kører rundt i Tesla. Det er kommunalarbejderne. Jeg tager ikke pis på dig. Det er kommunalarbejderne. De kører rundt i Tesla'er. Og så kører de rundt til de fattige, der er sådan der jobcenter, fucking TAMU og så videre. Alle det lortesteder der. FGU. Og så bare sådan der, du kan se forskellen. Nå, også det sjoveste der. Dem, der også kører race, det er folk, der kører i de der skramlede kasbiler. Ja, præcis. Til Puttefest var der en gut, der bare kørte laps i sådan en shitty, virkelig stor Toyota, der bare sådan havde rystet over det hele, og hver sving, der hører man bare i håndbremsen. Og senere hen på aftenen var der bare sådan 3 gutter, der kørte race, så hvis man går derop, den der lange vej, der kører sådan enten op mod Algade eller mod stationen, ikke? Der kørte de bare, de kommer lige sådan rundt om hjørnet. Det er basically det eneste tidspunkt, hvor du kan køre race. Hvor det er altså, på et andet tidspunkt, så er der mindst sådan en eller to, der kører rundt sådan, omkring på hver vej. Men til Puttefest, der er jo ikke nogen, der gider at være der omkring. Nej, der giver de færreste, og de gør det, fordi der er ikke andre veje. Det er, sådan, det er den eneste vej, der er at køre igennem. Der er ikke nogen, der gider at være omkring det område i mellemtiden. Nej, så når det er tiden til Puttefest, så hvorfor ikke gøre det jo? Ja. Altså. Og så apropos dyre biler. Jeg lærte her den anden dag, at gutten, der er skoleleder, altså ham, der er sådan øverst i hierarkiet, udover uddannelsesministeriet på Vordingborg Folkeskole, han kører i den nye Volkswagen elektriske brødbil. Den ser fucking grim ud udenpå, men den er fucking funktionel indeni. Det er sådan, den har alt muligt storage compartments, der bare sådan ikke er meningen. Du kan lægge de bagerste 3 sæder ned, og sådan få et kæmpe fucking bagagerum. Så virkelig nice bil, men også bare, du er den eneste, der har den bil, og man ved præcis, det er dig. Yep. Der er få elektriske ting på deres parkeringsplads. Der er sådan 6 af dem, og han er en af dem, der parkerer der. Og resten har bare sådan en Seat eller en Ingo eller sådan noget, der også er hybrid. Og resten, det er bare sådan benzinbiler, der holder. Der er 3 forskellige, sådan, hvad jeg skal sige, der er 3 forskellige sådan stages til, hvad der er af biler i VBS. Vi har Tesla. Ja, sådan, præcis, det er Tesla. Tesla high-enden. Yeah. Så har vi sådan, jeg ved ikke, Toyota, Mazda, de der sådan typiske... Okay, jeg ser mere Toyota end Mazda, nogle gange BMW og sådan noget. Jeg også sådan midt-end på en måde. Nej, bro. Toyota, den kan range både fra low-end til midt-end. Det kan den godt også. Det er folk, der har en ny Toyota et eller andet, eller en, der har en skrotkast Toyota, der bare bliver ved med at køre. Men vil du gerne low-end? Vil du gerne low-end? Fucking Fiat 500, bro. Hvor mange af dem, jeg ser, bro? Nej, bro, low-key. I skal have en gammel Toyota Colt. Min far har en lige nu. Den har kørt i over 10 år. Og alt fungerer faktisk, som det skal. Det eneste problem, den har, det er, at den højre fordør, det enderlige er ved at falde af. Og man kan ikke sætte det fast, og der har kun været et problem med batteriet. Og det er det eneste, der har været galt med den bil. Fordi den er ikke en stærk bil, og den skal sådan prøve i optrækket for at komme over en kantsten, men den kører og virker præcis, som den skal. Er en god opdatering på teen? Nej. Okay. Jeg må lige prøve. Er det ikke sådan kold nu? Og sådan kedelig? Det er kold. Smager af vand. Det er koldt og smager af vand. Okay. Varmen er vand nu. Den er også kold, fordi du er bare kold. Den stå. Den er ikke særlig god, når den er kold. Den smager vand. Den smager sådan værre vand, end der vil jeg sige. Men overvej lige, den er ikke bitter overbrygget. Den er ikke overbrygget. Man kan ikke overbrygge den der te. Den er umulig. Det er i det mindste noget i hvert fald, man kan overbrygge den. Ja. Man literally kan ikke. It's impossible. Vid det Jennings te. You cannot fuck it up. Jeg kan aldrig sige, at du med sikkerhed kan sige, at den kun smager vand dog. Den har mere smag til den vand. Der er mere til der er 2 her, der er en i, så... Ja, det er 3 mod 2. The majority wins. Men lad os være helt ærlige. Den smager ikke af noget, udover vand. Det skifter bare på teksturen.
Ja, du har ret. Nej, den gør ikke. Du har ret. Det gør den nemlig ikke. Den smager ikke om andet. Det er 3 ud. Den 3 smager ud ikke 2. af vand, mener jeg. Nej. Det var ikke, du sagde. Jo, Nej, faktisk. nej, den Den gør smager ikke. ikke af Den vand. smager floral, den smager mere sådan... Den smager tykkere. Du kan ikke give en eneste Det smag. er te! Okay, lad mig se her. Du siger, at den smager floral og sådan noget. Du siger bare ord. Du siger ikke, hvad den smager af. Jo, det har jeg lige sagt, den smager floral. Ja, den smager floral. Hvad betyder det? Nej, nu Hvad- glemte jeg lige. Vi hvad er den glemte at tætteste- smagsnoter til hvidvinen. Hvad er den tætteste blomst, den smager Nej, på? jo, vi talte om det. Floral, Nej. det betyder blomst. Det er sgu ikke blomsternavn. Nej, mand. Floral, det betyder ikke blomst. Men, Det er Det er ikke engang, det er ikke engang løgn. Hvilken plante smager det af? Det er ingenting for gjort. Det er det, floral betyder. Snakkede du om smagen af hvidvin? En dybt med smagsnoter. Det glemte vi at gøre. Like, vi gjorde det med chipsene og teen, men vi glemte at gøre Hvis jeg sagde, den smagte godt. Jeg snakkede faktisk om, at den var syrlig nok, den var sød Ja, nok, du til snakkede om, den smagte fint ja. nok til at drikke. det er sådan generalized. Jeg er Fuck snart- det, nu går jeg in depth med bundshatten, der er tilbage i flasken. Jeg er snart ved at hælde den her te over mikrofonen og sige, at der er seerne, eller lytterne, de skal smage efter. Altså, jeg svæver. Jeg svæver. Det er lige før, man gerne gider. Okay. Du gjorde ting med den her Jeg har brug for Jeg har brug for navnet af teen, så jeg godt kan få lytterne til at prøve at smage efter. Og give en rigtig opinion på det her. Fordi jeg kan ikke Hvad hedder teen? Den her te, det er en ren hvid te. Så basically bare tea leaves for teplanten i hvid variant. I at like, den er blevet ristet så mindst som muligt. Hvad købte du? Det blev ikke købt til, men det blev givet som en gave. Spørg ham. Hvad er produktet? Anton, hvilket produkt? Hvad Nej, blev jeg købt? finder lige posen. Nå, Så er kan det den der? Den der. Og teen. Nej, men jeg kommer med... Jeg kan gå for den her. Nej. Hvad er produktet? Te! Det er te. Okay. Folkens, køb te. Uden sukker. Hvad smager det af? Det er fra Malmø. Det er fra Malmø. Nej, det er... Ja. Køb te fra Malmø! Ja, Lige Hvad nu! smager det af? Vand eller te? Den var fra Malmø. Men ikke de nyeste, dem før det. Find pose. Jeg vil, inden jeg finder posen, vil jeg lige give hvidvin smagsnote in-depth take. Oh my god, here we go. Okay, ja. Fair nok. Så basically, på startpaletten har du en generel citrusnote i at, like, du er ude... Ja, hold lige kæft. Like, sådan, Bro er lidt alkoholiker. men like, du ved, sådan citronsaft, citronskal. Derude er Ja, jeg kan godt smage det også. Det kunne jeg udvikler egentlig sig godt lidt huske det. over i en mærkelig pære æble, sådan grøn æble, sådan sur æble, pære-ish kinda. Nobody gives a fuck. Hold din kæft. True real, true Det er en del real. af podcasten. Del af, like, så kan lytteren indvikle sin hjerne i den... Okay, så vi har fat i 60-årige fædrok. Ja, ja. Like, igen. Noah, jo større demografi... Der er en stor målgruppe, okay? Der er en meget stor Jo målgruppe. flere seere, Noah. Stor målgruppe. Så ja, så du har citrus, citron skal gå ind i... Dem alle sammen på én gang. Gå ind i, like... Det er deres yndlingsdel på. Ej, man. Så like, citron forward går ind i, like... Sådan syrlig æble, sådan kind of mineralitetskørende ting. Og så ender den faktisk bare lidt vandet i eftersmagen, for at være helt ærlig. Let's be real. Den er lidt kedelig der. Og så ender den også meget hurtigt. Den laster ikke længe. Altså, hvordan skulle den være sjov? Nå, hvis du måske havde lidt krydder til den. Like for eksempel meget tit i rødvin. Betegner sin vin som sjov. Jamen, han sagde, den var kedelig. Så jeg spørger, hvordan den skulle være sjov. Okay, Kan betegne vinen som sjov. okay, Han betegner den som kedelig. Hvis den var kedelig, Så skal den kedelig, fandme også være sjov, okay? Ja, var det lige det? Lad os være helt ærlige. Den kan godt være sjov, som jeg er Jamen, kedelig. like, er hvis sådan den er en sjov, chili så og har den lidt mere fylde, Mads. Og hvad? Den er, når den er sjov, så har den måske lidt mere fylde, længere eftersmag, og noget form for krydderi, peber, paprika, kanel, et eller andet derovre, ikke? Et eller andet, der sådan... Zwar, you know? Du kan ikke sige, at den bedste vin, vi har på showet indtil videre, er kedelig. I forhold til nogle af de andre. Ja, men okay. Nej, vi har haft en god rødvin, vi har haft to, der var kind of shit, og så har vi den her, der er sådan... Ja, også er men god. de har ikke den der eftersmag, der bare sådan der af miasme, af bare sådan der af dødeligheden selv. Altså, hvad Okay, jeg mener, det var nogle de af dem to, har der haft var det. lort, der Det er havde det, jeg det. siger til dig. De to, der Den var her er dårlige, de faktisk har- god. Den her, den er god, men det er sådan... har ikke rigtig 50 eftersmag, kroner. det er det. 50 kroner! Ingen eftersmag, ikke bedre end dødelig Jo, eftersmag. jo, men det er stadigvæk kedeligt. Altså, let's be real. Wow, den er kedelig. Jeg har ikke lyst til at kaste op, altså. Ja, men det er jo det. Selvfølgelig, den er jo god, men det er ikke, hvor jeg tænker, wow, fantastisk. Og alligevel, det er et virkelig godt køb for 50 Den er kroner. drikkelig, og man tænker ikke så meget over det. Den gør, hvad vinen skal. Ja, ja, det er jo også fint nok, men... Du køber en vin til 50 kroner. Hvilke forventninger havde du? Jamen, det er jo det. Den er kedelig. 50 kroner vin. Åh, det er kedelig vin. Dufter godt. Men det er det, jeg siger. For en 50 kroner vin, virkelig godt. Ellers, you know, ikke det bedste, jeg nogensinde har drukket.
Hvis jeg købte den her for 50 kroner? Ej, den var faktisk okay. Hvis jeg købte den her for 120, pis. Ja, fordi standarden for en vin til 120 kroner er jo væsentligt højere jo. Hvorfor Jeg kan vi, forventer jo meget mere end vin, hvorfor der kan vi ikke koster bare have, at god vin er god, og dårlig vin er dårlig? What? Er det rigtig god opinion for en gang? For real. Ja, men altså, men Mads, hvis en vin, der er virkelig god, smager lige så Mening. godt, som en vin, En der mening, koster der 10 giver gange mening. mindre, så vil du jo hellere bare have den der 10 gange mindre. Fordi i retrospekt, så er den dyre jo ikke så god, da du giver så mange penge for et produkt, der smager lige så godt som noget, der er billigere. Smagforskellen er sgu da stadigvæk ikke anderledes. Det er bare, du giver mere for den. Ja, så vil du jo hellere give det for den billige. Ikke Ja. er den billigere bedre. Det er heller ikke det, vi Ikke altid. Der er et breaking point, okay? Der er et breaking point. Han har en mening, der giver mening. Præcis, det er det, jeg siger. Bro, det jeg siger er, at sure, for en vin, der er 50 kroner, er det et virkelig god vin, for det du vil få for de penge. Fordi det der... Ja, Shit! Og Det var så, det. og nu kan du holde kæft. god vin. Nu kan du holde kæft. Sådan der. Du har ikke brug for at sige men. Ja, præcis. Der er intet men. okay. Men ja, for en vin for 50 kroner er den god. Du skal ikke sidde og compare 50 kroners vin til, hvad en fuck er det, vin Ja, du sådan finder. der, den her vin fra 1985. Der har jeg dog ikke drukket en vin fra. Den ældste vin, jeg har drukket, det var en vin fra 2007, og den var ikke god. Og druerne kommer præcis fra de her koordinater på jorden i den her del af Frankrig eller et eller andet, altså. Og det betyder så, at de har fået præcis de 29 minutter om dagen af sollys. Og den koster kun en lille sum af 105.000 kroner per fucking flaske. Age like Hvad siger fine wine. Altså, hvis du comparer det til sådan noget, ikke, så selvfølgelig, altså. Men altså, kom nu, mand. Perfekte For conditions. prisen er god. Lad os sige det sådan. Ja, færdig. Kun god for prisen? Også Kom bare- nu. Jamen, den Du er også- undersælger den. Men det var god. Men Du især undersælger for prisen. Paul Mads. 50 kroner. Lille Paul den er Mads kan ikke meget klare god det for her. Den er meget god. Nu er vi tættere på, hvor vi skal hen. I forhold til, hvor meget du har givet, får du rigtig meget for dine penge. Tak. Længere er den jo ikke, altså. Mor og far slås igen. Vi giver også så Charles Trumper. Fuck. De slås om vin den her gang. Jeg kan kun komme til at tænke på, at det her ligesom at compare fucking nyeste Call of Duty eller et eller andet til TF2. Det er derovre. Hvorfor det er TF2, der vinder hver gang. Ja, fordi man kan få det for gratis, og så 3.000 timer senere. What? I forhold til Call of Duty, som du får, du ved, 4 timer for campaign. Og så har du, 50 timer af 50 sjov multiplayer. sjov Og så kommer det multiplayer. næste spil ud. Og Så har jeg så... aldrig spillet et COD Og game. så i de gamle spil, 500 timer af zombies. Jeg er sådan low-key. Jeg har aldrig actually spillet et Det COD er derfor, jeg game. spiller de Du har gamle. aldrig spillet Call of Duty? Jeg har aldrig spillet et COD game. Ikke en Jeg har eneste. spillet et What? Call of Duty spil. Ja, jeg har ikke spillet et eneste. What? Hvordan er det muligt? I don't know, det appellerede bare aldrig til mig. Jeg har spillet Jeg tænkte Og aldrig, lad os høre, det var fedt. hvilket et og hvilket et. Lad os starte her. Jeg har ikke spillet nogen. Det er det, jeg sagde. Jeg Nå, har du- aldrig du har ikke spillet. Hvilket har du Jeg har spillet? spillet Infinite Warfare. Nej! Men kun campaignen, fordi multiplayeren var død, da jeg spillede det. Okay, nej. Campaign? Okay. Den er god. Den er god. Den er god. Det var sjovt. Zombies? Okay. Jeg nu Okay. at spille den. Der- Multiplayeren var død. Multiplayer. Det lyder som om, du er lidt mere inde i Call of Duty, end de andre to er. Hvad er dit yndlings Call of Duty? Det vil jeg gerne vide. Det er svært, okay. Men jeg synes ikke, det er svært for mig overhovedet. Modern Warfare. Det er svært, okay. Jeg Nej, kan jeg vil gerne sidde... høre, hvad han siger først. Jeg kan sidde og appellere til de OG's og sige, faktisk to og sige Original Modern Warfare. Men, jeg vil sige, det er enten imellem Black Ops 2 eller Black Ops 3. Black Du Ops, var så tæt på. Du var så tæt på. Black Ops 3 også. Fordi, okay, den har den værste campaign nogensinde, lad os bare... Ja, det er derfor, jeg Men siger det. Trinko Boom. Den havde en god multiplayer. Med undtagelsen for lootbox-systemet. Og den havde noget af det bedste zombies nogensinde. Inklusive med den har mods til det, så du godt kan modde ind nye maps, når folk de Det laver. er rigtigt, det er rigtigt. Ja. Og de har nogle af de bedste maps nogensinde lavet til noget zombiespil. Men jeg kan også gå med World of War. Jeg har spillet en eller anden fucking sindssyg World of War 1. Der var sådan her, bare sådan her fuld med LSD og det ene eller andet. Det var bare... Jeg ved ikke, hvad fuck det var. Det var Og det er sindssygt. det yndlings. Men det er ikke det, min spil. Okay, Okay. Okay, det handler om, hvad du taler om. Hvis det er sådan her, bare pure kampagne. Jeg kan bedst lide Black Ops 1. Fair. Men overall, Black Ops 2, synes jeg er det bedste. Ja. All around game. Fordi den har en sindssyg kampagne, sindssyg multiplayer, og
zombies er okay, relativt mæt, faktisk. Okay. Men de 2 vigtige ting er der, og det er sindssygt. De carry up. Ja, det carry virkelig. Okay. Alle de har deres gripes med hver eneste Call of Duty-spil, med undtagelsen for Black Ops 2. Ja, præcis. Alle de elsker Black Ops 2. Okay. Jeg tror ikke, jeg har prøvet Black Ops 2. Det er Nå, en hvad gang med, løgn, at vi tager det over til en genrespil, vi alle sammen har et eller andet erfaring med? Okay. League of Legends. Ja, en seriespil. En seriespil. Hvem har jeg spillet Dota? Min far og hans venner spillede Dota dengang, hvor det faktisk var sejt at gøre. Jeg har spillet Dota fucking en lang gang. tid siden, bro. 20 år siden, og det var gammel Jeg har Dota nu er, downloadet altså. Det er og fucking gammel. multiplayer. Ja, det var den første, men dengang toeren. Og jeg ved, hvad spørgsmål du? Okay, så like Far Cry-serien. Jeg kan godt. Jeg har spillet Primal Jeg og har, 3'eren. Har overvejet at spille jeg Far har, den, Jeg har den på en wishlist. jeg har haft den absolut værste snak med Sebastian omkring Far Cry i så lang tid. Men det er også bare fordi, at like, jeg er ikke så stor fan af træeren. 3'eren, det er den bedste. Men den falder også af, Jeg kan efter sige, du dræber 3'eren også er den- Vars. Ja, I kom, forhold okay. til historie, der er 3'eren den bedste. Men den falder Ja. af, når du dræber Vars. Okay. Har du spillet eller har du set en videogame essay? Spillet lidt af det, men det er fordi, det var Lidt af det. Ja. Du tager Ja. bare en anden Nå, okay. mening. Som en, Okay, dog ikke som en, med der at har tage spillet igennem gameplay. hele Far Cry 3, hele Far Cry 4 og hele Far Cry Primal, så kan jeg sige, at ud af alle de 3 spil, der er Far Cry 3 det bedste i forhold til historie. Ja. Mm. Nu kommer spørgsmålet. Hvilken ending tog du? Jeg vide. Prøv at gætte. Den obligatoriske. Jeg kan ikke huske, hvad sådan nogle af dem hedder. Fuck. Det kan være lidt spoilers for mig. Ah, fuck Okay, er det virkelig... Spoiler alert! Så I ved, hvad der sker i Far Spoiler Cry 3 alert. længere. Kom nu. jeg tror selvfølgelig, du var den gode gut, der tog ending, hvor du redder dem alle sammen. Ja, det var en. Okay. Ja. Selvfølgelig. Det er the good ending. Hvorfor ikke, altså? Men først, du skal skulle have det taget så endingen med sexscene. Din fucking idiot. Det var en mulighed. Hey, man ved ikke, hvor mange jeg gik tilbage og spillede det igen, altså. Nej. Men lad os, jeg spillede lidt af 3'eren, hele 4'eren, 5'eren og 6'eren, og jeg vil sige, det gik bare ned ad bakke efter 4'eren. Hold da kæft. 5'eren var bare sådan en giga disappointment, og 6'eren var en endnu større disappointment. Femmeren er bare for kedelig. 5'eren er fin, hvis du tænker på den som kun et sandbox-spil. Ja. Ja. Hvis du tænker på det kun som et sandbox-spil, det har noget af det bedste grafik i forhold til serien. Det har ikke en god storyline, Nej. men destructibilityen. Det har sådan okay combat. Det har sjov combat og god destructibility, ja. Du kan få en rocket launcher med en spade i. Ja. Ja, okay, kan så få weaponsene er gode. en Problemet er, Bjørn, at... der hedder Cheeseburger. Okay, jeg synes, en af de ting, de gjorde godt i 5'eren, det var PAL-systemet. Alt andet synes jeg var shit, fordi normalt var de... Systemet, det fik de for Primal. Hvad? Okay, ja, men Human companions. Ja. Men, også okay, men Ja, dyrene var generelt, bedst. bare sådan, men det var sådan, hvor det var et mainline game i stedet for, like, fordi Primal, det var sådan et, expansion til, var det, 3 eller 4 eller sådan noget? Hvor det var sådan, Ikke virkelig, at det var sit eget spil, men jamen, det var sådan, Men det var bygget på engine af 4'eren. ja, ikke? Ja, Men det var sådan, men det det blev, var et spin-off game, men det var ikke et Men like, expansion game. men det var sådan, 4 Yeti og Primal blev sådan grupperet sammen, så det var like det, men like et actual main game med Far Cry og så ny, der var det 5'eren, der faktisk havde det. Ja. Og så hader Far Cry 5 en- var like den første main game series, der havde PAL system, det synes jeg var godt. Alt andet, de gjorde i 5'eren, var kind of shit, fordi jeg synes customization var like okay, men det var ikke god customization, de havde. Nej. Og alligevel, de ødelagde pengesystemet så utterly. Like, bro, i 4'eren, ikke også? Hvis du bare gør side missions, har du for mange penge. Så det var ikke særlig godt. Så jeg tænkte, jeg kiggede lige på det og sådan, hvem er du ikke har nogen penge? Ever i 5'eren. Så er det fucking, du er bange for at bruge din actual gode våben, fordi du har ikke penge til at betale for ammoen. Det er sådan, fuck, like, bro, normalt når du looter mennesker i Far Cry 4, du får like 2.000 rubies eller sådan noget. Bare sådan for en gut, og det koster like, I don't know, 10.000 for at refill dit ammo. Her, du får like $3 af loot en gut, og det koster 135 at få din ammo tilbage. Like, fuck, du har ikke penge. Jeg vil bare sige, at du får vildt fucking mange penge i Far Cry 5 med at bare hunte dyr. Jamen, du er forced til at hunt. For hvis Nu, du bare, like, hvis du bare gør det i en time, så har du ikke problem. Jamen, det er jo dumt. Jeg synes ikke, du skal have behov for Du har det. intet problem efter det, at du har huntet en lille smule. Ja, Jeg der synes, er endnu Interacte med game systemsene for at tjene penge. Man skal spille spillet for at være OP! Jeg synes, at det var meget sjovt at bare hunte dyr. Det er bare ligesom bare Du skulle have relaxing. gjort hunting, for like, hvis du gør unlock dit våben, men jeg synes, at din ammo burde betale sig selv at bare gøre Og i missions. Far og Cry sådan 5, der kan du hunt med en rocket launcher. noget. Jeg er ude for penge for det, fordi så får det like shit meat. Men like, jeg kan Ja, godt forstå ideen af det er shit hunting. meat, ja. Jeg synes dog, at det skulle have været lidt bedre justified end bare for penge.
Fordi i Far Cry 4, der kunne du også craft bedre items og sådan noget. Og her, der er du forced til at gøre det for bare at have penge for at actually play gamet. Jeg synes, like, for at unlock new weapons, burde det være det hver hånd. Right? Eller sådan noget, like, I don't know, give en gut noget height, og så giver du han, I don't know, en sniper rifle eller sådan noget. Sådan noget, det synes jeg, de kunne have gjort i stedet for. I stedet for, jeg har ikke penge til at bruge mit våben, lad mig hellere hunt, så jeg faktisk kan play the fucking game. Jeg kan være enig med dig, de rev sådan lidt sjælen ud af hunting-systemet, og det synes jeg har carry over i alle de seneste Far Cry-spil. Bro, i 6'eren skal du ikke engang gøre noget. Du har ikke brug for penge i det game. Du Far får Cry... en weapon skide, du skal ikke engang betale for ammo. Like, plus, det, oh my god, 6'eren var fucking lort. Far Cry 4 peakede i diverse ting, men Far Cry 3 vil jeg sige peakede definitely i story. Ja, i story, ja. Men jeg føler generelt gameplay, der var 4'eren bedst. Og også kind of world. Jeg elsker deres verden. Det eneste, jeg kan sige om Far Cry 6, det er, at de havde ham derfor godt. De havde Gustavo Fring. Men Breaking Bad? Ja. Det eneste godt, jeg har de har ham, der spiller Gustavo Fring, og han var god. Det eneste, jeg har at sige om 6'eren, det er, at du har fået en karakter tilbage, fordi det var du ikke i 5'eren. Der var du bare sådan en Du var bare kamera. Radioen er god. Bilerne er nice. Og verden er nice, og det er det. Storyen fucking kind of mid. Gunkill er bare sådan... Nå, okay. Ja, men det er det eneste. Det kom Gustavo Fring. Jeg kan godt lide... Igen, spoiler alert. Det eneste, den eneste sådan gode ending, du har til Far Cry 4, det er bare at starte spillet af med at gøre ikke en skid. Ja, yeah. Fordi alt er bare værre end Picken, men literally alt. Jeg havde en drop minutes at gå. GG. Det er tid til det. Simpelthen for mig. Ja, vi får manden falde. Nej, kan ja, præcis. Så jeg ved ikke, om vi afrunder af her eller ej, men en af må tage mikken, hvis det ikke er i hvert fald. Vi får se på det. Skal du så også til at skedaddle så også, Jacob? Skal du så også til at skedaddle, siden han også skal? Jeg skal lige om lidt, altså det er sådan, jeg vil sige. Jeg tænker, vi afrunder. Ja, så skal vi nok bare holde den her, vi kan afrunde noget til sidst på faldrebet med Far Cry Tangent. Jamen, farvel. Så vi ses. Mads med en tidlig exit. Men der er nogen, der har det sidste til faldrebet, så kan vi afrunde den faktisk første officielle episode af Havesnak af. Tja... Blood Dragon var god. Jeg har ikke spillet endnu. Jeg har heller ikke spillet Blood Dragon. Jeg er den eneste, der har spillet Blood Dragon her. Ja, men det er også fordi, alle gav sådan op. Det var godt. Ja, showet var godt. Men jeg tror, der var ingen, der turde Blood Dragon, fordi Far Cry bare sådan var disappointing at that point. Nej, Blood Dragon kom ud direkte efter 3'eren. Nå ja. Men der var ingen, der... Ja, jeg tænkte bare... Ja, Blood Dragon er god, hvis du har lyst til at ignorere alt ved Far Cry, og bare have det sjovt ved at skyde cyborgs i ansigtet. Så hvis du har lyst til at gøre det, så ikke køb Far Cry 5 og køb Blood Dragon i stedet. Hvis du overvejer at købe Far Cry 5, så bare køb Blood Dragon. En af de ting, jeg godt kan give Far Cry 4 props for, de lavede en sådan map creator. Det gjorde de, ja. De gjorde custom ting. De lavede en sandbox mode, og den var faktisk ikke dårlig. Ja, den var ikke dårlig. 5'eren har den faktisk også stået, det er jeg ret sikker på. Ja, til arcade, ja. Havde de? Ja. Damn. Ja, nej. 4'eren var bedre. 4, altså de lavede, de havde basically alt det, du godt kunne gøre det. Jeg så sådan en YouTuber, der først sådan så det muligt. Der var en specifik YouTuber, jeg kan ikke huske, hvad navnet var det ikke The Gaming Lemon eller sådan noget? Er der nogen af jer, der nogensinde set om? Anyways. Det er lang tid siden. Anyways, The Gaming Lemon, han havde lavet nogle fucking sjove videoer, både med sådan hunting i det rigtige spil, men også sådan den der fucking creator. Fucking legende-videoer, jeg nogensinde set. De er lidt faldet af, det er mere sådan det er 2010-humor, og det er sådan... Det er mere, når du så det, du var barn, du synes, det var haha, fucking sjovt. Men... Han sagde n-ordet, okay. Wow, så det var sådan noget. Det er 2010. Han har en gris inde i sit hus, som er på et eller andet objekt, der er 2.000 kilometer høj. Præcis, der. Hey, det er så sjovt. Hvordan fuck kom du derop? Nå, hvad der? Kom ned med dig, du. Men ja, jeg synes Far Cry 4 bare sådan, var sådan story-wise lidt værre end 3'eren, men ellers generelt bare sådan godt alle andre steder. Ja. Plus de er definitely af alle Far Cry games, der multiplayer, har de den mest stabile. Somehow. 5'eren er fucking ustabile. Fordi man kunne bare fuck rundt, og det ustabile var en del af det sjove. Ja, men hvis man har lyst til actually at spille spillet, så kan man desværre ikke helt med 4. Ja, fordi de har somehow limited. Jeg havde de limited kampagnen. Det var det eneste, de manglede, fordi åbenbart multiplayer experience er virkelig stabil i forhold til andre Far Cry games. Den er meget stabil, ja. I forhold til, like, fordi 5'eren, der kan du knap nok køre en bil, uden at der lige pludselig glitcher, og du flyver helvede til. I 6'eren gjorde de det slightly bedre, men 4'eren er somehow bare mere stabil. Især i både, hvad nu, Yeti DLC'en, der kunne du også godt spille med venner og alt muligt. Du kunne også godt, hvad nu, den her creator mode, den kunne du også godt spille med venner og alt muligt. Det har vi brugt timer på, ja. What? Så ja, nej, altså, det har nok det bedste multiplayer,
Men siden jeg følte, det er et Far Cry-spil. Jeg følte, du spiller Far Cry for historien. Ja, det er sjovt. Like, det er primært historien, og like... Du spiller det for... Like, du spiller Far Cry for historien, setting, og like deres iconic gunplay. Og det er det. Right. Det var derfor, jeg troede, Far Cry 5 det ville være virkelig godt, det det kom ud. Fordi det er bare sådan, det der mega... kunne have været sådan. Ja, præcis. Det er våbenstedet. Det der, okay, deres gunplay er stadig godt. Det var problemet med Far Cry 5, det var bare, at historien faldt af, fordi de skrev main villain, Joseph Seed, virkelig godt. Men alle hans offspring skrev de af... De skrev dem så lort. Like, Faith blev skrevet af helvede til. Jacob var sådan okay. Og så var du John C. Der hele hans karakter kan bare... Say yes! Det var så lort. I want to say yes. Du er ikke en karakter. Du er bare en gående kameramand. Mere eller mindre. Du har ingen personlighed. Du har ingen voice line. Du har intet. Du er ingen karakter. Femmeren kunne have været virkelig stærk story-wise, men de gjorde det ikke godt nok. Hvis hun var explainet bedre, så tror jeg, Faith Moran skulle kunne være en god... Ja, igen, de havde frøene til, at alt skulle være godt. Det siges, men igen, alt var sådan lagt op til det her, det kunne være virkelig god story, og så... Grund af deres karakter, de er bare ikke skrevet godt nok. Nej, de skrev ikke karakteren godt nok, og de valgte at tage den værste decision nogensinde, der gør det til en silent protagonist. Det var virkelig dumt. Hvis de lavede en ikke-silent protagonist, ville det nok være en af de bedste campaigns. Fordi det er hvorfor lave en karakter? Hvorfor overhovedet give customization til din karakter som det første Far Cry game, der gjorde det, og så have der, at du er silent? Og hvorfor give ekstra ting på? Hvorfor give ekstra ting på, hvis du ejer de andre spil på? Jeg vil gerne være Castle for Rainbow Six. Jeg er White Castle. Men hvid. Jeg er White Castle. Det er så virkelig shit, hvis der er andre Far Cry games. Så for eksempel alle generelle Far Cry karakterer fungerede, udover Pagan Min, fordi der var ingen asiat-karakterer. Man kunne ikke være asiatisk, så man var bare en random hvid mand i en lille jakke. Men like, virkelig blondt hår, så det så bare virkelig shit ud. Nej, en hvid, rig asiatisk mand. Ja. Fucking rig, by the way. Holy shit. Bro had money. Jeg tror, hvis det næste Far Cry-spil bare bliver lavet med gameplay i mechanics'en af 4'eren, multiplayeren af 6'eren, og så actual storywriting af 3'eren, så har man The Far Cry. Nej, men se, her har du problemer. Det kan de ikke finde ud af længere. Det lavede Ubisoft. Ja. Men like, ideally, vil du heller ikke story beat på 3'eren, worldbuilding af 4'eren, multiplayer 6'eren, og så gunplay, det er bare sådan semi-consistent over alle Far Cry games, så det er generelt ret godt. Så og så like, selvfølgelig have nogle lidt goofy weapons, please. Ubisoft, please. Våben på 5'eren. Vi savner det. Ja, nogle våben på 5'eren, og like, det var sådan en ting, der bare faldt af med 6'eren. Fordi Ubisoft snakker dans med Ubisoft, please. Men det der var med 6'eren, der var så meget galt med, like, okay, multiplayeren var god, men det er så også det eneste. Gunplayet var bare det samme, verdenen var fin nok, storyen var kinda shit, weaponsene var kinda ass, fordi like, sure, du kunne bruge de der resolver-våben. De var cool, de fleste af dem, de var cool, men problemet er, hvis du gerne gad have våben, der actually var sådan worth it, ville du bare gå like et eller andet, der kunne skyde hurtigt med armor piercing rounds. Ja, bare headshot. Og så... Fordi like, alt det der med rounds, du gør mere skade mod soft targets. Et skud i hovedet, dit død, bare gå armor piercing på alt du ejer, og så skip resolver-våben, fordi du kan få noget, der skyder hurtigere end dem, og så er der ingen grund til at bruge dem alligevel. Så du har dem kun, fordi de er cool. Resolver Rocket Launcheren var god til det er som den eneste. Alt andet end folk. Like, hvis du, for eksempel, du havde deres machine guns, der allegedly skød explosive rounds. Problemet er, at en LMG med højere fire rate, med armor piercing rounds, gør mere skade på biler og folk end den. End den der med explosive rounds. Ja. Sådan der giver nogen mening overhovedet. Det var sådan, de fuckede system, plus din karakter customization var bare, like, du kan ikke bruge det til noget. Det var heller ikke customization, det var et armor system. Ja, det var et armor system, hvor du skulle gå ud og finde ting. Problemet er, du vil bare min-max. Og så mister du ideen af faktisk folk, der har det sjovt, fordi der vil ikke være et motive for actually at collect set pieces. Du vil bare tage alle dem, der gav general resistance på alle dine kropsdele og gå videre. Nej, du vil tage parkour-sættet, så du kunne front takedown alle og insta-kill en hel base. Ja, også det. Det var sådan, like, what were you doing? What were you doing? Plus også alle de der backpacks, der er sådan nogle af dem, der var like, virkelig useful, andre der var sådan virkelig shit. Ja. Det er sådan, enten tager du den, der kan wipe en hel base, den der kan gøre, så du ikke dør, eller så er der sådan 2 andre, der er virkelig lort, og en, der bare unlocker et våben for dig. Like, wow. Der var også en, der bare gav dig aimbot, og den var kinda useless. Sådan. Ja, like, fordi det var ligegyldigt. Du kan lige så bare klikke på folk alligevel. Du har ikke brug for aimbot. Ja, nej, det var wallhack, det var ikke aimbot. Jamen igen, mindre useless. Og alligevel, det eneste, det er sådan, du har wallhack, og hvis du bruger det her våben, kan du skyde igennem væk, men det er ligegyldigt. Ja. Du kan lige så godt bare fjerne hele camp, eller tage den, der giver dig gratis revive, eller you know,
Og kampagnesene var også bare sådan virkelig unbalanced. Det var virkelig ærgerligt. Vi er meget igennem på Far Cry-territorium nu. Vi er virkelig kommet igennem. Jamen, det var sådan, jeg gad bare lige at have en hate segment for 6'eren, fordi det var så disappointing et spil. Jeg betalte så mange penge for det, bro. Fordi det er en Ubisoft AAA game. Jeg gav like 60 euro eller sådan noget pis. Ja. Man kan ikke kalde Ubisoft Games AAA mere. Men det er teknisk set qualified for det, og jeg er sur, fordi jeg fucking gav mange penge for noget værd lort. Vi være seriøs om at sige, at jeg håber, at Call of Duty Black Ops 6, det kommer ud her i oktober. Er det ikke lavet EA? Nej, det er ikke lavet EA. Det er lavet Treyarch. Ja, Treyarch, ja. Det er den, der jeg håber absolut, at de forstår, hvad spillerne de gerne vil have, og ikke går ned ad den Modern Warfare-retning, som de kører lige nu, og laver en kampagne på 4 timer, og alt andet, der er lort. Du sætter håbet meget, meget, meget. Vi relyer på indie der games. Er alt muligt. Fordi indie games er sådan actually gode game developers nu. Det er dem, der skal købe games fra. Treyarch, også. De Call of Duty-spil, de plejer at køre på en cyklus, også. En års cyklus. De plejer at have 1 år til at kunne sådan lave den næste, og så release den. Og så plejer de at lave updates til den igennem dens lifecycle. Ja. Et nyt Call of Duty game hvert år. Treyarch har haft 4 år til at develop den her nye en. Aha. I forhold til, at de har kørt Modern Warfare-serien igennem deres sidste stykke tid, og de har kørt de andre spil. 4 års development cycle for Call of Duty. Meget godt. Det er rigtig meget. Det er friskt. Og hvad man også kan sige, det er, at jeg tror, det var 150 gigabyte tager det. Ja. Nej, sorry. Nej, når det er fuldstændig igennem, og de kommer igennem hver eneste update, var det ikke 500? der identificerer de det til at skulle være 300 gigabyte over. For satan. For et spil. De kan ikke fuck det op for nu af. Okay, må jeg spørge, hvornår release date? Oktober. Det her år? I år. Og de får, hvis det kræver så meget plads, havde jeg egentlig forventet, at de ville have udskudt det et par år, så folk kan ikke følge med. De har 4 år til at develop det. Okay, jeg vil ikke... Nå, okay, plus også, de har... Men var det announced space-wise? Vi synes bare, det er meget plads at give selv nu. Det var announced space-wise sådan... Jeg føler bare, generelt ved jeg ikke om, selvfølgelig, du kan bare rid space på de ting, fordi folk, men fleste consumer-mennesker gider ikke afslutte alle deres games for at have plads til én ting. Nej. Og jeg føler bare, at mange mennesker ikke lige har 300 gigabyte at give. Nej. Især, selvfølgelig, det er et gælder ikke som det er et AAA game. Så det appellerer til folk, der har en lidt beefy computer, men stadig 300 gigabyte er meget. Anyways, vi men ja. Så det. Og så vi så lige kom rundt om Call of Duty på faldrebet, så må vi jo så sige farvel til jer kære lyttere. Og forhåbentlig holde det vi lovede at lave en hver måned, hvis alt fungerer. Vi prøver den her gang lidt hårdere. Der var lidt problemer. Det var faktisk ikke meningen, at Jakob, my man, skulle være gæst. Den her Jakob. Ja, men dem vi prøvede at aftale det med, kunne ikke, og den dag de kunne, der kunne ingen af os andre, og så blev det udskudt i en 1,5 måned, så I får episoden meget sent. Men vi håber, at næste måned, der kommer der en relativt tidligt, igen med en ny gæst, og så... Det bliver spændende. Vi skal ses der til næste episode af Havesnak. Ja.